Jamen, jeg tror, vi skal sige, at klokken er 10, så vil jeg byde velkommen til UD-forsvar. Velkommen til Christian Krohn Sørensen, som er kantzoolog og kant-it, og som vil forsvare sin afhandling, livssyn og persuasion, medie og munker og modernitet. Velkommen til bedømmelsesudvalget. Professor Marcus Schick, Frankrig, Sorbonne, og første amanuensis prorektor, Lars Dahle fra NLA, Højskolen i Norge, og udvalgets formand, vores egen lektor Cesar Jensen, og også, hvor man siger, som er formand for udvalget. Og slagets gang, hvis man kan kalde det slag, er, at lige om lidt, så får Christian ordet og har mulighed for at holde forelæsningen på 45 minutter. Det er min opgave at holde øje med tiden. Det vil jeg gøre så godt jeg kan. Og når det, den forelæsning er slut, så holder vi en pause på cirka 15 minutter. Og i den pause der er mulighed for at melde sig, hvis nogen af jer har spørgsmål til afhandlingen. Afhandlingen har været til rådighed på nettet et stykke tid, så det kan være, at nogen har studeret den og fundet ud af nogle listige spørgsmål. Så er der altså mulighed for at komme til mig og sige, at I gerne vil stille dem. Det skal foregå i pausen, og så bliver de sat ind lidt senere i programmet. Efter pausen, så har hver af bedømmelsesudvalgets medlemmer en halv time til at stille spørgsmål og svar fra Christian Krohn Sørensen. Derefter så vil bedømmelsesudvalget trække sig tilbage og votere, og vi vil så komme tilbage og meddele resultatet af voteringen, og derefter vil der være en reception. Så det er sådan planen. Vi regner med, at forsvaret afsluttes ved 13-tiden, og receptionen så er derefter, efter den tid, som udvalget skal bruge til at votere. Men i første omgang vil jeg give ordet til dig, Christian. Værsgo. Ja, men tak fordi jeg måtte komme. Det er jo en lang vandring, som i hvert fald er et stoppested her, nu hvor alt det der med opponenter og forsvar, så kom jeg til at tænke på det gode gamle begreb defensor fidei, troens forsvarer, men jeg tænker, dels var det vist en eller anden kejser, der tiltog sig den værdighed, og dels så skal man jo heller ikke være alt for have alt for stor tillid til de ting, man selv bringer til tors. Livssyn og persuasion. To fænomener, som vi alle sammen lever sammen med i vores hverdag. Vi kan faktisk dårligt leve uden, selvom vi måske ikke nødvendigvis sætter lige præcis de betegnelser på. Medier, munk og modernitet. Man bemærker sikkert, at det er næsten lyriske bogstavrim. Men det hænger jo også sammen i det, der er hentet inspiration fra medierne i allerhøjeste grad, de interaktive digitale medier, som jo er dem, som det handler om her, en god del af det. Så er der munk, det er Kai Munk, og så er der modernitet, postmodernitet, alle de ting, som vi lever med, som beskriver, hvordan vores samfund og hvordan vores væren med hinanden, den er. Forelæsningens struktur. Indledende bemærkninger, livssyn, persuasion, IKT, altså informations- og kommunikationsteknologi, teologi, Kai Munk, persuasion, nok igen, antropologi, apologetik, perspektiver, og så til sidst en tak. Og som bemærker, så er der sådan en recycling-symbol. Det skyldes ikke, at jeg mener at gøre mig skyld i hverken plagiat, eller det, så det jeg forstår, er endnu værre selvplagiat, men at i virkeligheden så fungerer det vældig dårligt at have en lineær struktur på sådan et forsvar eller sådan en fremlæggelse, som det jo i virkeligheden er lige her.
fordi at de forskellige ting, de bider sig selv i halen og, på, og har indflydelse på hinanden. Så skulle man i virkeligheden have en struktur, der ydede disse komplekse emner en eller anden form for retfærdighed, så skulle det i virkeligheden være noget mere noget 3D, 4D, 5D, fordi det alt sammen spiller ind på hinanden. Det tillader PowerPoint ikke. Sådan, så langt er de ikke nået Microsoft, Mathias. Ja. Kristeligt Dagblad i dag. Samtalekirken er det 21. århundredes folkekirke, og det skulle jo gerne være samtalen omkring det livssynsmæssige. Livssynssamtalen. Jeg så lige på nettet, at det er den en af hovedartiklerne for i dag. Landets største kirkefestival, Himmelske Dage, sætter fokus på samtalen, men man risikerer at bekræfte fordomme om konturløs folkekirke, lyder kritik. Det vil sige, at en ting er struktur, en anden ting er indhold. Hvis vi tager det her anslag ganske aktuelt. Ja, problematisering. Det første, jeg må sige, det er jo i det her sammenhæng med disse emner, så må det vel snart være en bekendelse. Jeg må bekende, at efter trykningen af dette diaværk, så må jeg erkende, at adskillige trykfejl er gået igennem. Stavefejl, muligvis også formuleringsfejl. Jeg håber ikke, der er alt for mange tankefejl, for det vil straks være værre. Men ja, bagefter så tænker man, det kunne godt være anderledes. Søren Kierkegaards pseudonym Johannes Climacus taler om, det er omnibus og dubitandum est. Vi må tvivle om alle ting. Og det vil sige, at de ting, som lægges frem her, det er jo på en måde alt sammen til diskussion, og fra bestemte perspektiver kan alting angribes, men det er jo også det, der gør os klogere. Den diskussion, som ikke blot er en livssynsdiskussion, men som også netop nu er tale om en faglig diskussion. Afskærer den tværfaglige tilgang væsentlige indsigter? Kan de etiske problematikker omkring persuasionen overhovedet håndteres? Kan teologien befrugte meningsfuldt i et postmoderne paradigme, hvor religion ikke fylder, ligesom det gjorde i præmoderniteten? Og har IKT et bæredygtigt potentiale i forhold til en livssynsdiskurs? Det er nogle af de problemer, som vi møder. Der bliver ikke svar på dem alle sammen her, men forhåbentlig noget hjælp til, at vi kan komme lidt videre sammen. Et tværfagligt studie. Hvordan er det muligt at formidle livssyn i det 21. århundrede? Se det historisk, medialt og persuasivt perspektiv. Hvad persuasion er, det skal vi nok komme tilbage til. Der er forskellige fagligheder, der er hivet ind her. Livssyn, persuasion, IKT, teologi, Kai Munk. Og så er noget sociologi, læringsteologi og kommunikationsteori, som jeg ikke vil komme noget voldsomt ind på i dag, da vi trods alt kun har 3 kvarter. Og nu vil jeg gerne have jer til at visualisere jer alle sammen en lagkage. Hvis I ikke har fået morgenmad, er det måske lettere. Hvordan skærer man en lagkage? Ja, jeg kan godt se, at der er nogen, der hænger fast i vanetænkning. Hvis det nu er, at der er sådan et godt lag chokolade på toppen, og man bedst kan lide chokolade, så skærer man selvfølgelig vandret. Horisontalt, sådan så man får det, man allerbedst kan lide. Hvis man derimod er til det tværsmagelige, tværfaglige, så laver man et gammeldags kagesnit, så får man lidt af det hele. Og på sådan forstået, så vil denne her Ph.D. under alle omstændigheder kunne kritiseres for ikke at have taget snittet horisontalt. Så det vil sige, at alle vil have noget, inklusive mig selv, hvor jeg tænker, der skulle man have været mere i dybden. Men ligesom vi oplever det med en lagkage, så er det jo virkelig en kombinationen af de forskellige smagsnuancer, som gør det interessant at spise et stykke lagkage. Hvad er livssyn? De antagelser, som befrugter og bestemmer vores værdidomme, ytringer og handlinger, i hvert fald hvis vi er bevidste om, hvad vi gør, de antagelser, som kategoriserer og fortolker vores livserfaringer, sådan, så når vi en dag skal fortælle vores børnebørn, hvad vi oplevede, så ligger der så en eller anden vis systematisering og mening i det hele, måske.
We all need a certain worldview, even if it's not made fully explicit, siger Clément Vidal. Vi har brug for den. It's a practical need to have at least an implicit pre-ontological and for that reason naive answer to each of the worldview questions. Vi bliver nødt til at have et eller andet at leve på, alene når vi går ud på gaden her i Aalborg og forventer, at vi ikke bliver slået ned og røvet, så er det, udtrykker det i sig selv et worldview på en meget naiv plan. Men det bliver jo værre. Vidal, han har tre ordner af livssyn. Det syntetiske, det mest komplekse, det er filosofernes sag for Vidal. Vidal, han har et erklæret ateistisk udgangspunkt. Vi kan spørge, om det er et udtryk for en eller anden form for reduktionisme i og med, at man kan sige, at Vidals syntetiske element, hvad skal man sige, som er en fuldstændig ontologi, en fuldstændig livsforståelse af livet og sammenhængene, den både findes i en filosofisk og også, forhåbentlig vil jeg da sige, i en religiøs eller flere religiøse udgaver. Men i hvert fald, så er netop Vidal udvalgt af den... Den ene grund, det er, at han var her på Aalborg Universitet og holdt PhD-seminar, og det var jo vældig inspirerende. Og så samtidig, så synes jeg, at det har en stor fordel, at Vidal faktisk går ind fra et ateistisk synspunkt. På den måde, man kunne have valgt andre, for eksempel James Sire eller andre med en mere kristen baggrund, som umiddelbart ville passe bedre ind i forhold til Kai Munk. Men for at bibeholde en vis form for armslængde, til det, vi arbejder med, til det, hvor der også er en religiøs konnotation. Godt. Ja, som vi kan se her, så livssyn, det er, vi har nede i bunden, så har vi det deskriptive, det normative, det praktiske, det der hverdagslivssyn. Så har vi der, hvor vi begynder at diskutere det og vende enkelt emner i forhold til hinanden. Det kunne være aktiv dødshjælp, for eksempel, i anden ordens betragtninger, og så har vi første ordens, det syntetiske, det er der, hvor det alt sammen fører sammen i en helt samlet forståelse af, hvad livet og tilværelsen er for noget. En hver henvisning til Douglas Copeland i det her, den er fuldstændig tilfældig. Men worldviews, de findes i mange afskygninger, som vi kan se her. Så er der mange, der er ombudet og det. Worldviews for rabat, spar penge, køb billigst. Se bedste pris fra 300 plus butikker. Så der er masser, der gerne vil sælge os worldviews, og nogle af dem er måske mere letkøbte end andre. Selvom Vidal, han er ateist, så anerkender han dog trods alt, at livssyn eller at det religiøse indfaldsvinkel kan have nogle gode ting, som kan være svære at finde så mange andre steder. Religions excel both in personal and collective utility. Og så nævner han noget af det, som er vigtigt for ham. Det er narrativiteten. Det er fortællingen. Det er der den store fortælling. Jeg ved godt, at vi har hørt, at de store fortællingers tid er forbi. Men ikke desto mindre, så kan det jo godt være, de er der alligevel. Og vi først kan tænke den syntetiske livssynsforståelse i og med, at vi har det større narrativ, vi har den større fortælling på den ene eller på den anden måde. Og da jeg startede med det her projekt, så var min oprindelige tanke, det skulle hedde Areopagos 2.0. Det viste sig, at det var der ikke så mange, der vidste, hvad var for noget. Beklageligvis heller ikke altid alle teologer, hvilket er en skam. Areopagos, det er jo et sted uden for Athen. Det var et sted ligesom Forum Romanum, hvor man kunne diskutere forskellige ting og sager. Et sted, hvor apostlen Paulus, han kom forbi. Vi hører om det i Apostlenes Gerninger, Acta, kapitel 17. Så nu hvor Lars Dahl er her, vil det selvfølgelig være på plads lige at nævne, at han kalder Acts 17 an apologetic model. Og det vender vi tilbage til, det med det apologetiske. Men
De tog så Paulus med sig og førte ham til Areopagus og sagde, kan vi få at vide, hvad det er for en lære, du taler om? Det, du påstår, lyder nemlig fremmedartet i vores ører. Derfor vil vi gerne have at vide, hvad dette skal betyde. Så står der for athenerne, og de fremmede tilflyttere brugte nemlig ikke deres tid til andet, end at fortælle eller høre nyt. Altså det lyder ganske udmærket, ganske ligesom danskere, der er på Facebook konstant. Facebook, det lå bare på Areopagus dengang der. Og så er det Paulus, han går i gang med sin persuasion, han går i gang med sin overbevisende tale, fordi han vil gerne have sit livssynsbudskab bredt ud. Men athenere, jeg ser, I er på alle måder meget religiøse. Han anerkender, der er en almen menneskelig religiøsitet, som findes hos en del mennesker, men ikke hos alle mennesker. For da jeg gik rundt og så nærmere på jeres helligdomme, fandt jeg også et alder menneskeskriften for en ukendt Gud. Det I således ære, uden at kende det, det forkynder jeg jer. Det er inkulturation, så det batter. Han ser, hvor er folk, og så taler han ind i den situation. Hvis vi får overført det til alle andre kommunikationssammenhænge, så giver det fantastisk god mening. Jeg vil ikke gå igennem alt det her, men kan nævne, at Paulus han også henviser til hedenske førkristne forfattere, som også nogle af jeres digtere har sagt, vi er også af hans slægt. Men samtidig så træder han også frem med det distinkt kristelige, det distinkt kristne. Gud vil holde dom over hele verden med retfærdighed ved en mand, han har bestemt dertil, og det har han gjort troværdigt for alle ved at lade ham opstå fra de døde, nemlig Jesus Kristus. Så på den ene side, der har vi det der link ind i ateniensernes almene tankegods, og så den anden side, så har vi et link ind til den kristne livssyns grundfortælling. Og så kan vi spørge, er i dag ligesom et nyt Areopagus, at Paulus kom til en verden, hvor der var mange forskellige lige svar på religiøse, livssynsmæssige spørgsmål? Det var der i den periode. Det var en brydningstid der omkring år 33, 40, 50. Hvis man tager til Rom, kan man jo bemærke, at der er udtryk for flere forskellige religiøse og filosofiske skoler, som ligesom er i spil på det tidspunkt der. Og Paulus, han taler ligesom enhver kommunikator et livssynsbudskab i dag, være det så politisk, filosofisk eller religiøst, vi taler ind i en kontekst, hvor der er mange svar på, hvad sandheden er, og derfor så må man også argumentere på en anden måde, apologetisk, eller kommunikativt, eller forkyndende, eller persuasivt, alt efter, hvad man vil. Nogle livssynsparadigmer. Vi kunne nævne nogle, nu kigger vi på, vi har immanensen her, det som vi kan se og røre ved, det som findes i den her verden, vi kan være nogenlunde enige om, er der. Så har vi det transcendente, det der har at gøre med en højere og måske åndelig virkelighed. Et eksklusivt immanent paradigme, det er det, som vi finder hos Vidal i hans ateistiske udgangspunkt. Det er også det, som vi kan finde i hvert fald i dele af kulturradikalismen, og ikke mindst i den form for kulturradikalisme, som Kai Munk argumenterer imod i livssynsdebatten ser i 1920'erne. Vi finder den også i nogle typer humanisme, men ikke derved være sagt, at humanismen på alle måder udelukker, at der kan være noget andet end det immanente. Så kan vi have et inkluderende, et blandet paradigme, hvor vi både har det immanente og det transcendente. Og grunden til, at der er en blanding, der vi kan gå ned til den tredje, et eksklusivt transcendent paradigme, det var det, man kunne sige, at man ville finde en slags fundamentalisme, en slags millenarisme, en slags, hvad skal man sige, en slags livssyn, hvor alle svar er givet på forhånd. Men midterpositionen, et inkluderende blandet paradigme, det er det, som jeg vil hæve, at vi finder hos Paulus, Kai Munk, Søren Kierkegaard og den berømte renaissancehumanist og Luthers ghostwriter, Philip Melanchthon.
som var en af de ledende inden for humanismen. Og det, som er det interessante her, det er, at man kan sige, at det blandede paradigme, det bliver både noget af det immanente og det transcendente i en stor blanding. Men det kan jo også være, som vi ser på linjen nedenunder, hvor der er noget, der er immanent, noget, der er transcendent og noget, der er en blanding. Fordi i virkeligheden, de forskellige spørgsmål, som vi har i tilværelsen og livet, de ikke nødvendigvis alle sammen kan besvares ud fra et enkelt paradigme, hvis vi skal se det på den måde. Jeg kommer tilbage til det til allersidst. Det håber jeg, og at jeg husker i hvert fald. Persuasion, retorik. Persuasion bruges her overvejende i to betydninger. Det ene er, at det er funderet i retorikken, the faculty of discovering all the available means for persuasion in any given situation. Retorikken, den er, vi kan tage udgangspunkt i Per Hasles antagelse, hvor han siger, jamen det handler jo ikke bare om at overbevise, det handler også om, at vi starter med et spørgsmål, så derfor så tager han Quaestio som det grundlæggende element i retorikken. Og det er jo en ganske interessant ting. Det er jo også interessant at tænke på, at Aristoteles, når han taler om persuasion, så er det som endemålet for persuasionen, det er pistis. Og pistis, som alle ved, det er det græske ord for tro, der også anvendes i det nye testamente. Så det vil sige, at pistis, overbevisning, tro, det er alt sammen lidt af det samme, og selvfølgelig kan det også gradbøjes, som Jørgen Fafner gør opmærksom på, at det jo ikke bare er et spørgsmål om A eller B, men der er en masse midterpositioner, der er grader af overbevisning, når det kommer til retorik. Så det vil sige, når vi tænker på persuasion og tager den retoriske dine retoriske briller på, er det ikke nødvendigvis at købe eller sælge hele pakken på en gang. Der kan også være tale om en gradvis påvirkning. Der kan være tale om en delvis overbevisning, når det kommer til stykket. Det mulige eller det sandsynlige. Og så har vi persuasive technology, som er jo en af de fagligheder, som er blevet anvendt i dette studie, og som anvendes flittigt her på Aalborg Universitet, som oftest repræsenteret ved B.J. Fogg og hans faglighed. Og persuasion, det kan, ja, han giver en kort beskrivelse. I define persuasion as an attempt to change attitudes or behaviors or both without coercion or deception. Dem, som læser videre, vil jo så bemærke, at det mest er behavior, han arbejder med at ændre, men når vi er over i livssynstankegangen, så kan man sige, at attitudes måske er en smule vigtigere, det vender jeg også tilbage til. Og i hvert fald, så gør B.J. Fogg opmærksom på det ganske vigtige, det er, at computerne kommer til at betyde mere og mere for os, i forhold til at definere, hvad det er, vores holdninger er, vores livssyn er, det går ind på nogle steder, hvor de ikke har været før. Today computers are taking on a variety of roles as persuaders, including roles of influence that traditionally were filled with by teachers, coaches, clergy. Det er præster, og det er jo ikke godt det her. Jeg håber ikke, biskoppen hører om det. Jeg tænker, han kan spare penge. Therapists, doctors og så videre. Selvom det mest er salespeople, vi ser det som, så er der jo kendt, så må vi gå ud fra, at der er en idé i, at man kan påvirke gennem disse ting. Så persuasion i den her sammenhæng har flere forskellige udspring, og skal nok forstås tolket relativt bredt i den måde, som jeg bruger det på. IKT, informationskommunikationsteknologi, noget af det særlige ved det, det er jo den ene art, det er, at der er interaktivitet. Det er, at det ikke er den rene monolog, men vi er i stand til at modtage input, vi er i stand til at have ting, der bliver betingede reaktioner fra et digitalt system. Derved så kan vi opnå en form for personalisering, så det
sådan så et digitalt system bliver tilpasset brugeren, brugers interesser osv. Og vi oplever også en vis form for umenneskelighed. Men umenneskelighed kan også se sin positive betragtning på den måde, fordi hvis man nu synes, det er vældig pinligt at skulle sidde og finde ud af et eller andet omkring et bestemt livssyn, ja, så er det en fordel, at man kan sidde derhjemme og gøre det bag den lukkede dør gennem de digitale medier, sådan så ingen ved om det. Og det gør den der explorability-faktor langt større. Vi kan udforske en masse ting uden selv at skulle ned og ind ad døren for at mærke, hvad det er for noget. Og det er selvfølgelig klart, når vi har den mulighed gennem umenneskeligheden, at vi kan gå ind og udforske ting, og vi kan til med gøre det ved hjælp af interaktivitet, sådan så der er en vis form for ikke helt menneskelig, men dog simuleret menneskelig reaktion, så må det livssynsspørgsmål også være med på den bane. Så har vi triple kairos, som man kunne kalde det, som jeg har kaldt det nogle gange i artiklerne, så det er derfor, jeg bruger det her. Det er, at der er the opportune time, the opportune place, the opportune mediation, sådan så, og det er computeren jo god til, at man kan få adgang hele tiden, man kan få adgang til det, hvor man er, især via de forskellige mobile måder at gå på nettet på. For eksempel, det har bare udviklet sig enormt meget i løbet af ganske få år. Og medieringen kan være den form, som man har brug for langt på vej. Så det kan være den der tilpasning, individualisering. Jeg kunne holde et langt foredrag om persuasive technology. Det vil jeg ikke gøre. Det vil jeg selvfølgelig gerne gøre, hvis der er nogen, der spørger ind til det. Men man må også gerne se den faglighed ind over de her IKT-spørgsmål. Der er bare ikke rigtig tid til at gå i dybden med det. Ja, vi har en tendens til at tænke, at når computer er indblandet, så bliver svarene ganske simple. Answer to the ultimate question of life, the universe and everything. Det er selvfølgelig 42. Men det bliver jo mere subtilt end det i virkeligheden. En del af studiet, det har gået med at være med i Europlot, som har at gøre med persuasive læringsstrategier. Jeg er jo glad for at se Sandra og Lykke nede bagved, og jeg vil ikke gå i detaljer, fordi så hiver jeg bare alle idéerne fra Sandras PhD-forsvar. Men også på grund af tiden. Men det er bygget på langt på vej på persuasive technology-fagligheden, kombineret med forskellige læringstaksonomier og læringsteorier, som er kendt i forvejen. Og spørgsmålet det har været, hvordan kan vi kommunikere, hvordan kan vi lære folk noget ved hjælp af persuasive digitale indfaldsvinkler. Det var et af de emner, der har været i det, havde at gøre med kulturformidling. Og kulturformidling, det var selvfølgelig Kai Munk, intet mindre kunne gøre det. Den skulle have været lidt før. Den springer vi lige over. Det var, at der har været forskellige ting, som jeg har arbejdet med i den forbindelse. En ting, det er Kai Munks studieudgave, som er et tierspring frem i forskning af Kai Munk. Der er adgang til en næsten alt af Kai Munks udgivende og uudgivende materiale, som nu er udgivet i den digitale studieudgave. Det er facilitet, der giver mulighed for overblik, fordybelse, eksistentiel refleksion. Man kan søge på forskellige ord og sammenhænge. Det ligger i Nemdres database, som Ulrik Sandborg har arbejdet med. Og der kan man sige, at persuasionen i selve det, studieudgaven, den ligger i netop det at skabe en let tilgængelighed af det materiale, man gerne vil have fat i. Men jeg må jo også erkende under mit arbejde med Kai Munk, hvor jeg har skrevet et par artikler, som indgår i
artikelkorpuset, som er tilknyttet selve sammenfatningen her, at jeg har haft væsentlig glæde af at kunne søge mig rundt gennem de forskellige tekster for at kunne finde ud af, hvad Kai Munk mente og sagde om det ene eller det andet. Så har jeg arbejdet med conceptual layers design, som har været en måde at skabe overblik, navigation, virtuel tangibilitet, finde noget interface, som kunne gøre sådan, at man kunne finde rundt i de problemer, der, eller de, det store stof, der er omkring Kai Munk. Der mest tænkt på eksplorativ erfaring og læring på den måde forstået, at conceptual layers design er sådan set, der er nogle artikler om det. Det går i tre niveauer. Det ene niveau, det er noget temporalt, det er en tidslinje, det kender vi godt i forvejen. Det andet niveau, det er noget geografisk, det kan vi også godt forestille os. Det tredje, det er et konceptuelt lag, som handler om, hvordan hænger de forskellige idéer og tanker sammen med hinanden. Og det tredje lag, det er jo det, som jeg synes er det interessante, fordi det interessante er jo ikke nødvendigvis at vide, hvilken rækkefølge Kai Munk sagde tingene, men hvad sagde han, og hvordan var sammenhængen mellem de forskellige begreber og de forskellige tanker. Så er der conceptual point, det har jeg et billede af, opsamling af denotationer, konnotationer, sammenligning, krydstabulering, automatiseret brugerudvikling. Det var sådan set spørgsmålet om, hvis nu man for eksempel ser et stykke af Kai Munk, hvor der er receptionen, så kunne man indsamle de indtryk, som folk har, som ikke altid er, hvad der skete i stykket, men muligvis også kunne være det, man kom til at tænke på, da man så stykket. Der var det sådan, at jeg har prøvet det i forbindelse med ordet, med en flok konfirmander i 7. klasse. De fik nogle forskellige muligheder for ord, hvor de kunne trække det ind på midten og sådan graduere efter, hvor meget det var vigtigt, det var for dem. De kunne også selv tilføje ord, hvis de syntes, der manglede noget. Det her er en oversættelse, det var på dansk oprindeligt. Og bagefter, da de havde gjort det, hvilket de var i stand til at gøre på under 90 sekunder alle sammen, så det går jo meget stærkt, så kunne man faktisk med det samme se en graf for, hvad de, hvordan det var, at de opfattede det her. Det interessante, det er jo for eksempel, at der var ikke ret mange, der syntes, det var spændende, men der var faktisk heller ikke så mange, som syntes, at det var urealistisk. Og når vi tænker på, at Kai Munks ordet handler om en døde opvækkelse, så kunne vi nok have forestillet os, at urealistisk var helt til tops. Det var ikke tilføjet det tilfældet. Endnu mere interessant for alle, der har set Carl T.H. Dreyers gamle udgave fra 1955 af ordet fra 1925, vil bemærke, at det er en ret gammeldags sort-hvid film. Men når vi ser på, de havde muligheden for at sige old-fashioned, næsten ingen, der synes, at det var et væsentligt element for deres reception af Kai Munks ordet. Så på den her måde kan man sige, der fik vi en receptionsanalyse, som vi faktisk meget hurtigt kunne se, hvad var for noget. Jeg har senere arbejdet videre med det, og også skrevet en artikel om, hvordan det bliver brugt, kan bruges i læring, hvor man med det samme faktisk kan vide, hvor de studerende er henne, hvor eleverne er henne. Og det er jo ellers svært, hvis der er mange af dem. Så det var et eksempel, og jeg takker min medproducent på The Conceptual Content, Mathias, min søn, der sidder dernede, eller en af mine sønner, der sidder dernede, for at lave det i første omgang, og jeg synes, han skulle tage noget fri fra sit arbejde, så kunne komme op og køre igen. I hvert fald spændende. Posten på Twitter sendte beskeder, og jeg sendte påskeberetningen i real time i forhold til den oprindelige tid på Twitter til over 300 mennesker for et par år siden. Det var fungeret ved narrativ gennemspilning, identifikation, triple kaja, som jeg nævnte først,
og der var en proces i processen, fordi det trak sig over en uge. Gik meget gode, gode tilbagemeldinger fra det. Det vil jeg ikke gå ind i. Ja, teologien, den vil vi springe kort over for nu, fordi tiden den løber, og det må vi så vende tilbage til igen. Kaj Munk, han er jo med også som både i form af metode og i form af indhold. Han var en ganske original teolog, mener jeg. Andre mener, at han slet ikke var teolog, når det kom til stykket. Det er der nogen, der har argumenteret for, og at han snarere var forfatter og dramatiker. I hvert fald så var han en original kommunikator. Han var i stand til at bruge sin tids medier, som indbefattede, ud over prædikestolen, også indbefattede, og det gjorde var hans største indsats måske, det var i dramatikken, og men også inden for journalistikken og det lyriske. Kaj Munk brugte noget af Kierkegaards indirekte metode, sådan som jeg argumenterer for det i en af mine artikler. Det er ikke det samme som, at Kaj Munk han, havde læst meget Kierkegaard, eller på alle måder var enig med Kierkegaard, men lidt af den samme metode med den indirekte meddelelse, den sælger den majoritikken, kan man sige, at den gjorde Kaj Munk brug af. Og så endelig kommer spørgsmålet om Kaj Munks eget livssyn. Der ligger måske nogle gange sådan lidt en kamp om Kaj Munk, han var mest præst, eller om han var mest dramatiker. Svaret på det, det er vel ja. Fordi, hvad skal man sige? Han var jo helhjertet engageret i begge dele. I en af sine prædikener fra 1941, der kommenterer han på det, hvor han nævner, at han refererer til sit skuespil Ordet, og så fortæller han om, hvordan det er som præst i modsætning. Det er to forskellige realitetslag, og det er Munk godt klar over. Så han siger her, som digter giver du de døde livet ved troens hjælp, men som præst kan du ikke engang skaffe en lidende døden. Det er jo ganske interessant, men afspejler jo også en frustration hos Munk. En af de ting, man nogle gange snakker om, det er jo også, er der en konsistens i Kaj Munks forfatterskab. For han arbejder med ganske mange forskellige emner og emnekredse. Ja, vi kan sige, at han starter med, i det første stykke, meget lidt kendt, jeg ved ikke, om det nogensinde er blevet opført, en trætte mellem Freddy, en kristen, og udryd en muhammedaner om religionen fra 1908. 10 år gammel. Jeg er ikke sikker på, at det nogensinde er blevet opført. Og hans sidste værk i levende live, det var en prædiken lyttersdag neden for prædikestolen i Vedersø Kirke. Kan man tale om en eksistentiel og religiøs cirkel omkring bestemte emner, eller snarere en ubrudt lineær proces? Og det er jeg nok mest fortaler for, at der er en tale om en lineær cirkel. Fordi selvom han måske nogle gange kan sige, at han lander på de samme steder, så er man ikke helt sikker på, at han har været der indimellem, når det kommer til stået. Men det er mange af de samme grundtemaer. Vi kunne komme med en udvikling i det meget, meget simple og for simple, er jeg sikker på at Marc Augier vil sige, fordi han ved bedre. Men er en meget forsimplet udgave. Men i hvert fald så kan man se, at der er forskellige temaer, der bliver taget op. Men indimellem vender Munk jo også tilbage til nogle af de gamle temaer, hvilket jo ikke er underligt. Blandt andet så kan vi også se, at der er skrifter, han er liggende faktisk i lang tid, før han går videre med dem. Noget af det, som selvfølgelig har været mest meget interessant for mig, fordi jeg arbejder med prædiknerne, og prædiknerne er den del af Kaj Munks virke, der måske er blevet arbejdet mindst med i fortiden, hvilket blandt andet skyldes, at man ikke har haft studiematerialet særlig tilgængeligt, men det har vi jo så nu igennem den digitale studieudgave, det er, hvad der skete i 20'erne.
Munks, han har jo nogle grundlæggende spørgsmål. Han har en kaldsbevidsthed, han føler sig kaldet i mester med den tunge tornekrone, digt fra 1921, som han først udgiver i 1942. Der udtrykker han nogle af de ting, at det er en kamp og en velsignelse på en gang at skulle være præst. Han bliver præst i 24, og så kommer kriserne, så kommer øjeblikket. Lad os nu lige se, hvad har jeg skrevet her? Det er da ordet 1925. Ja. Det er sådan noget Kierkegaard, der er kommet ind her. Det beklager jeg. Det skulle være ordet øjeblikket. Det er jo Kierkegaard. Kærlighed om præsten Kargo, der forelsker sig i sin bedste vens kone, og det er noget værre rod. Så er der den der brevroman der, som vi ikke er så glade for, når det kommer til stykket, at overfladisk gejstligt menneskes papirer, hvor han jo også sådan arbejder lidt med sin egen tiltrækning, og hvordan det nu er det med kærligheden. Men så bliver han heldigvis gift med Lise Jørgensen i 1929, og så forsvinder alle anfægtelserne. Ej, det er ikke sikkert, det er sådan. Men vi kan i hvert fald se nogle ting i hans liv, som jo også lader til at afspejle sig i nogle af hans stykker. Og det er jo interessant. Det er ikke kun i prædiklerne, det er også i dramatikken, at vi får et glimt ind i pastor Munks liv. Pastor Munk var en fantastisk prædikant på mange måder. Hans første prædiken vandt det lige til højre benet. Jesus er på vej ind i hovedstaden. Han ser fabriksskorstenene med deres røg. Vi føler os hensat til 1920'ernes København, og det er jo også hensigten, at det skal være sådan. Overalt lyder larm af sporvogne og cykler og biler, og alle synes grebet af en feberagtig uro, der ligesom vidner bogstaveligt, at disse ikke kender, hvad der tjener til deres fred. Amen. Så tæt er det jo nærmest på, og desværre var Kai Munk, han var jo ikke særlig god til at skrive sine prædikener ned altid, så det var så sådan, som det var. Springer lige noget over her. Er der konsistens i Kai Munks forfatterskab? Det er lidt interessant, at Kai Munks Mester med den tunge tornekrone er skrevet i 1921 og udgivet i 1942. Der er ikke mange forfattere, der kan skrive noget gennem det 21 år og så udgive det. Fordi så vil man være blevet træt af det og tænke, vi er et andet sted henne. Så enten så har Kai Munk været meget smalsporet, eller også så er det fordi, at han måske har kommet mange steder rundt. Og måske er endt lidt et sted, hvor han var på et andet tidspunkt. Det ved vi ikke. Det er i hvert fald et interessant fænomen. Men vi skal jo ikke blive i det her, og jeg skal nok skynde mig hurtigt, kan jeg se her. Ja, og Lullus, den middelalderlige islammissionær, som havde lavet sin Ars Magna, sådan en slags kombinatorisk mesterværk, hvor med nogle hjul, som man kan dreje rundt, og på den måde så mente han, at man kunne overbevise folk i den muslimske verden om den kristne Guds sandhed, ved at man kunne se de forskellige sider af den kristne skabelsesorden og verdensorden og de guddommelige navne, så og som at han kunne vise det frem. Det gik ikke så vanvittigt godt, da han endelig kom til de arabiske lande, men vi må i hvert fald sige, at grundsagen, at det han gik ud fra, er meget, meget interessant. For det første, det er, at han bruger teknologien til at forkynde et livssyns budskab. Det er jo fantastisk, det er han jo langt forud. For sin tid, Leibniz arbejder videre med noget af det samme, men belært, så går han ikke til, så tager han ikke videre nogen steder hen og viser det frem. Men aristotelisk anagorisis forudviden, det var det, som man gik ud fra, at når folk så det, så ville de genkende. Så ville de acceptere det, fordi det var noget, de kendte til i forvejen. Nu
skal vi sige, jeg bliver listen lige nødt til at sige en... Nej, ellers kan vi måske vende tilbage til det i, i spørgsmålet. Jeg har i hvert fald... Nej, det vil jeg vende tilbage til, til hvis der bliver anledning til det senere. I dag, det er jo den 4. maj. Det er jo en speciel dag i forbindelse med Kaj Munk, fordi det er jo befrielsesaften. Det er jo der, hvor vi sætter lys i vinduerne, hvis vi gør det. Og her er også lige et enkelt citat fra Kaj Munks sidste prædiken, som sluttede med det spændende. Og dog kan jeg ikke have, for mennesker er så mange slags og besæt så mange slags ånder, og frelseren har let os bønden. Forlad dem, til de ved ikke, hvad de gør. Og så må jeg sige, han nævnte også nordmændene i den prædiken. Så. Det var så langt, jeg nåede på den tid, og jeg beklager, at jeg ikke har været så god til at nå igennem det hele. Jeg håber, vi kan nå tilbage til nogle af tingene igen. Nu er slagsen af dig i hvert fald. Ja, der er ikke nogen her i pausen, der har bedt om mulighed for at stille spørgsmål. Hvis jeg har overset nogen, så må jeg sige til med det, så jeg ud fra, at der ikke er spørgsmål ud over dem, som Løbningsudvalget har, og det vil være mange. Så nu giver vi først ordet til professor Markus Schick, som har 30 minutter til at stille spørgsmål til os. Jeg fik at vide, at vi godt må vælge, om vi vil stå lige siden. Jeg foretrækker at stå. Det er en slags garanti for publikum, at man bliver kortere. Jeg vil gerne sige tak for indbydelsen, og det er en glæde for mig at være med i dette bedømmelsesudvalg, ikke mindst på grund af temaet. Og hvis jeg indledningsvis skal sammenfatte mit indtryk af din præstation i nogle få ord, så vil jeg helst gøre det ved at bruge et Kaj Munk citat. Christian von Sørensen har efter mit skøn gjort det Munk i 1942 i slutningen af en prædiken opfordrede sine tilhørere og læsere til. Han har nemlig klaret sit svævestykke. Men det betyder selvfølgelig ikke, at han skal få ubetinget ros. Det er jo min og vores opgave at påpege mulige fejl og mangler og evaluere hans afhandlings lydighed. Jeg vil ikke sige så meget om den mangelfulde korrekturlæsning. Det er et forholdsvis vigtigt punkt, men du har selv forklaret, at du er klar over det. Så jeg skal ikke sige noget mere om det. Altså, det var fordi, de ville gerne have gudstjenester der til jul og sådan noget. Det er sådan bagdelen ved at have et ben i to lejre, ja. Ligesom Munk i øvrigt. Det er som bekendt i min egenskab af litteratur, og især Kaj Munk forsker. Jeg sidder i det bedømmelsesudvalg, og det er klart, at jeg i overensstemmelse med god akademisk skik vil holde mig til mit fagområde. Men jeg skal ikke nægte, at det har været inspirerende for mig at komme i berøring med andre, mere moderne fag, som er knyttet til informations- og kommunikationsteknologi og åbenbart har en lys fremtid foran sig. Med hensyn til Kaj Munk er det doktorandens store fortjeneste, at han har tænkt ud for den slagne vej og brugte en indfaldsvinkel, som sætter sider af forfatterskabet i nyt lys. Det er glædeligt således at konstatere, at Kaj Munk-forskningen har været i stand til at udvide sit virkefelt, og nu tager hele forfatterskabet for pålydende. Arkivmateriale, ikke mindst de dokumenter, der er i Kaj Munk-forskningscenter besiddelse, bruges af flere flittige forskere, og kendskabet til det samlede forfatterskab er øget i betydelig grad. Doktorandens afhandling sætter fokus på Kaj Munks livssyn,
men ligger bevidst på et helt andet plan end den sædvanlige debat omkring, hvorvidt Karl Munk var fascist eller ej. Da jeg begyndte at arbejde, jeg må få lov til at sige det, da jeg begyndte at arbejde med hans produktion, med Karl Munks produktion for cirka 30 år siden, opdagede jeg hurtigt, at han i de litterære kredse nærmest var et tabuemne. For jeg kunne dengang ikke ane, at han efterhånden ville blive i den grad rehabiliteret, at en forsker i dag ville beskæftige sig med ham i forhold til medier og moderniteten. De fleste litteraturkendere, jeg mødte dengang, anså Kai Munk som uoprætteligt fascist. Sidenhen er der sket meget i omkring Kai Munk. Forfatterskabets politiske dimension og dets specifikke litterære aspekter har givet anledning til nye, dybdegående undersøgelser, men flere teologer har i det sidste åbnet spændende perspektiver med lydige analyser af hans prædikener. Christian Grund Sørensens grænseoverskridende afhandling yder et betydeligt bidrag til denne nye trend i Carl Jung-forskningen. Så vi kan sagtens sige, at din afhandling er innovativ og ikke mindst original. Det vil jeg meget gerne understrege til at begynde med. Carl Munk var både kristen og moderne, skrev Tom Christensen i sin nekrolog efter Carl Munks død. Det er netop den tese, doktorandens afhandling bygger på. Men noget af det mest overraskende og tankevækkende ved hans undersøgelse er, at han sætter Munk i et sen- eller postmoderne perspektiv. Så vidt jeg ved, er det første gang, dette sker, og det bør derfor understreges med eftertryk. At Carl Munk selv var splittet og rummede mange modsætninger af et kendt fænomen, men det bliver ofte fortolket som en del af hans psykologi. Perspektivet bliver imidlertid et helt andet, når man som Christian Munk Sørensen tager sit udgangspunkt i livssynsdebatten, i Munks levetid og i den moderne kontekst, og sætter fokus på persuasionen i hans prædikener, og for at se, hvorvidt eftertiden kan lære af de virkemidler, han har benyttet. I det to af din afhandling, så skriver du, at måske tiden er til, at Munks prædikener bliver genlæst og taget til hjerte som et hovedværk frem for et sideværk. Det er en kendsgerning, at Munks teologi og hans prædikener i lang tid har været forsømt af forskningen. Men man skal ikke glemme, at de kun repræsenterer en lille del af det samlede forfatterskab. De optager kun ét af de 9 bind, mindeudgaven består af. Og af bogens 360 sider svarer de 66 første til perioden fra 1919 til 1928. Resten blev skrevet efter 1940, og rummer hovedsageligt tekster, der for en stor del blev inspireret af den aktuelle situation i Danmark under okkupationen. Så derfor så synes jeg, det er en sandhed med modifikation, at disse prædikener, specielt prædikens samlingerne fra den sidste periode i hans liv, skal blive betragtet som et hovedværk. Prædikernes betydning er trods alt begrænset, når man tager hensyn til deres forholdsvis beskedne omfang, og ikke mindst den korte periode, de fleste af dem blev skrevet i. Det kunne være et kort spørgsmål. Jeg har to-tre spørgsmål til, som er vigtigere end dette, men måske vil du svare på det her? Ja, jeg vil gerne komme med en kort kommentar til det her. Det er jo ganske rigtigt, hvis jeg siger, at prædikenerne er jo ikke hovedværket. I hele taget, så synes jeg måske, at det er værd at måske snarere se det som, i stedet for at man laver den meget stringente opdeling og siger, at det var jo det samme menneske, som kom med de fantastiske indspark i sin samtid.
Og på den måde, så er det i virkeligheden snarere en slags holistisk læsning af det, som vi kunne have glæde af. Jeg synes, at man kan i høj grad sammenligne med receptionen af Søren Kierkegaard omkring det her. Søren Kierkegaards kristeligt opbyggelige skrifter har ofte været betragtet som noget værre bras, i modsætning til alle de fantastiske, vidt løftige filosofiske værker, som er skrevet under forskellige pseudonymer. For ikke at tale om det omskriftede synspunkt på min forfattervirksomhed, som man ofte har afvist med at sige, at manden var vanvittig. Jeg tænker, som du siger, at nej, det er ikke et hovedværk i den forstand. Men måske kan vi bare sige, at det er en tilføjelse til, og i virkeligheden noget af det, som det kunne være spændende, hvis nogen ville lave en ny PhD om, det var netop samspillet mellem prædiknerne og dramatikken og den øvrige produktion, fordi det har jeg ikke formået. Ja, det er godt, du nævner Søren Kierkegaard, fordi det, jeg lige har talt om, ja. minder mig om en diskussion, Kai Munk, som teologistuderende, havde med en af sine professorer. Det var professor Amundsen. Han gjorde Kai Munk i den anledning opmærksom på, at Kierkegaards kirkekamp kun svarer til den sidste del af hans forfatterskab. Og så spurgte professoren, hvad for en Kierkegaard er det, som de ville bygge på? Den levende eller den dødsmærkede? Det var professorens spørgsmål. Og så svarede Munk, eller hans konklusion var, at godt nok måtte filosofens sidste standpunkt være konsekvensen af alle hans forrige, og altså det, man bør holde sig til. Men er det forståeligt, det jeg lige har nævnt, det citat, jeg har haft? Altså, jeg tror alligevel, at... Men jeg tror, vi er enige nu, at man må være forsigtig med uden videre at betegne prædikenerne som et hovedværk. Men jeg skal ikke sådan mere sige noget mere om det. Et mere grundlæggende spørgsmål nu. Når der er tale om Kai Munks livssyn, synes jeg, det er berettiget at stille et grundlæggende spørgsmål. Det er lidt provokerende, det jeg nu vil sige, og det næste spørgsmål også. Jeg er enig med dig i den periodisering, du har foreslået. Der er visse perioder i dramatikken, og jeg har flere gange argumenteret for, at rejsen til Palæstina, og ikke mindst til Paris og Berlin i 34, har haft en afgørende betydning for Kai Munk. Han blev pludselig... Han forstod den meget bedre, den konkrete internationale situation, og hans ophold i Palæstina, ikke mindst i Getsemanehavet, havde en stor betydning for ham, tror jeg. En afgørende betydning. Det siges ikke ofte, men det påstår jeg. Så vi ved alligevel, at hans budskab har gennemgået visse ændringer i løbet af årene. Men hvad skal vi så sige, hvis vi nu tager Munks mange og utvetydige ytringer alvorligt, hvor han giver udtryk for, at han for eksempel aldrig ved, hvor han har sig selv. Han er en betænkelighedsfanatiker. Han har sat sig det fagre mål, ej at være sikker på noget som helst, eller ikke ved, hvad evangeliet er. For en præst er det alligevel en fræk påstand, ikke? Alle, der kender forfatterskabet, ved, at der findes utallige sådan ytringer hos Kai Munk. Aldrig vide, hvad man... han vidste ikke, hvad han egentlig mente, eller... Hvad var evangeliet? Nej, det ved jeg ikke. I senere så skriver han, det er noget i mig, som jeg ikke kan forklare, eller noget i den retning. Men mit spørgsmål vil nu være, hvad bestod han livssyn i? Hvilke værdier var det, han ville formidle, hvis han ikke var klar over, hvad han selv stod for?
Det er lidt provokerende, det er helt klart. Men hvad siger du til det? Ja, du kan få nogle minutter til at tænke dig lidt om, og i mellemtiden så vil jeg illustrere det, jeg gerne vil pege på med at henvise til en avisartikel. Og lidt senere, det vil blive næste spørgsmål, så vil jeg henvise til et skuespil. Og meningen er at prøve at definere Kai Munks livssynsdiskurs. Som sagt vil jeg gerne illustrere det, jeg tænker på med en kronik af Kai Munk, offentliggjort i Nationale Tidende i maj 38. Titlen er Krigen og den kristne. Og emnet er pacifismen. Det drejer sig ikke om et prædiken, men stilen minder meget om den Munk brugte i sine prædikener. Den er mundret, spildvimmende, jeg vil næsten sige H.C. Andersen-agtig. Mange af hans prædikener minder om den levende, mundrette stil, H.C. Andersen havde ved sine eventyr. Men han begynder med at gøre sine læsere opmærksom på, at kristendommen ikke er en lærer. Et kristen menneske er ikke en person, der har de og de opfattelser, og eller gør de og de gerninger. Et kristen menneske, skriver Kai Munk, er et menneske, der er i forbindelse med Kristus. Og han fortsætter meget typisk med en moderne fremstilling af flere kendte episoder i det nye testamente. Det er i den grad morsomt og karakteristisk, at jeg må få lov til at bruge et længere citat. Nu skal vi høre lidt Kai Munk, hvordan han talte og skrev. Mere levende menneske har sandsynligt handlet tale om Jesus. Mere levende mennesker har sandsynligvis aldrig trampet hen over vores klodesten. I den sammenhæng er det yderst lærerigt at lægge mærke til hans altid overraskende reaktioner overfor de personer, der krydsede hans vej. Stillet overfor en myndig stiftsprovst, kendt for sin retskaffenhed og godgørenhed, ytrede han temmelig uimponeret, at en dubiøs kasserer med mindre værds komplekser var kan hende alligevel nok så god ved behagelig. Vi genkender den situation, ikke? Altså en lignelse fra det nye testamente. Han fortsætter. En lovende ung mand, der trods sin hjemhørighed hos plutokratiet var besat af en rørende idealstreben, blev spist af med en tør og åndløs henvisning til katekismen. Og da det ikke chokerede ham tilstrækkeligt, skriver Munk videre, fik han ordre til noget så uprotestantisk, som at indrette sig som asket. Men en skattedirektør blev behandlet med overordentlig charme, længe inden han endnu havde givet tilsagn om at kvittere sine talrige B. Så langt kan Munk stil. Han citerer mange flere eksempler af samme skuffe, og afslutter med at understrege, hvor guddommeligt suveræn Jesus sprængte alle dogmatikker og al logik. Hans konklusion bliver, til netop, fordi han intet diktat har efterladt os. Netop fordi han ikke har efterladt os andet end sig selv. Den varme, den brændende, den stærke, rige, levende personlighed. Netop derfor er der aldrig tale om ensformighed, end siger indsretning hos os. Kristen, det er at være i forbindelse med Kristus. At der øses liv og hans liv i mit liv. Forfatteren bliver til sidst til tilsyneladende svarskyldig. Han siger ikke, hvordan de enkelte skal opføre sig rent konkret, hvad de skal tro overfor med hensyn til pacifismen. Og han afslutter med følgende påstand. Sandheden om den kristne stilling i krigen er den. Nu venter I spændt på fortsættelsen. At der ingen reelt kan gives. Som den sprudlende livets mester Jesus er, kan det meget vel forefalde, at hans stemme pludselig vil sige til den eventyrlystne, nu kræver jeg af dig, at du skal sige nej. Dette kan du ikke være med til. Og til militærne fornægteren, nu er tiden inde til, at du trækker i uniformen. Så langt min illustration. Men hvad siger du til det her? Kai Munk ved ikke, hvad han egentlig står for.
Men ja. Er det rigtigt? Er det helt rigtigt? Det er provokerende, det jeg siger. Det er helt klart. Ja, men det er jo netop noget af det, der er det interessante ved Kaj Munk. Det er, jeg synes jo nærmest, vi ser sådan en slags tidlig postmodernisme i Kaj Munk. Fordi der er netop ikke på samme måde, som man kunne forestille sig, den der helt stringente vej igennem det hele. Der har jo været adskillige, især fra den kirkelige fløj, tideværv, som jeg citerer nogle morsomme citater fra i mine artikler om Kaj Munk, hvor de jo gør grin med ham. De mener jo, at han er rablende vanvittig. Det er der ganske mange, der mener om Kaj Munk, og jeg synes, det er lidt interessant, at Kaj Munk, han laver en dramatisering af Hamlet, hvor han har det der med det galskab, men der er metode i det. Fordi det er nærmest det samme, man kan sige omkring Kaj Munk. At han bevidst kaster sig ud i at modsige sig selv tit og ofte. Han forfølger nogle retninger, hvor man kan blive i tvivl, er det ham selv? Vi ved ved læsningen af, ja, nu skal vi ikke komme, Kaj Munk havde jo et traumatisk forhold til Kierkegaard. Han har meget morsomt beskrivelse af, efter han havde læst Kierkegaard, noget af øjeblikket, så kunne han ikke gå i kirke mere, han havde forfærdeligt halvår, så han var ikke glad for Kierkegaard. Det må vi sige. Men alligevel, så kan man sige, hvis man fortolker Kierkegaard ud fra alle pseudonymerne, og mener deri at kunne se Kierkegaards egne holdninger, så bliver man ganske forvirret. Det indbydes det modsigende indimellem. Og det samme gør sig gældende med, tror jeg, med Kaj Munk, at han gennemspiller forskellige ting og sager. Og det er jo derfor, at spørgsmålet der med kærlighed, det berømte spørgsmål, er Pastor Cargo, at det er Munk selv? Og dertil så tænker jeg i hvert fald, jeg personligt vil svare med et rungende måske, fordi det er faktisk ganske svært at vide. Men i hvert fald så ved vi, at tanken lå ikke Munk fjernt, at han kunne være Pastor Cargo, måske i fald. Og jeg synes, at det, at Munk på en eller anden måde gør en dyd ud af inkonsistensen, på en måde gør ham konsistent. På den måde forstået, at han er ikke, inde i kontingensen på den måde, at man kan sige, at alle ting de er ligegyldige, eller alt er lige godt. Vi kan se, hvordan han i prædikerne tordner mod de lærte københavnere, som taler imod Jesu genkomst og Jesu fysiske opstandelse, hvor han siger, hvilken blodfattig kattebrute lærer. Næh, det er løvens klo. Vi skal mærke. Og det er ret. Jeg tror simpelthen, vi må betragte. Vi må betragte Kaj Munk som en eksperimenterende kommunikator. Og derfor, det er også det, der gør ham så uendelig spændende. Og gør, at vi kan bruge ham i dag. Det er faktisk derfor, jeg synes, at han er vældig interessant. Selv for os så mange år senere som prædikant. Netop fordi han ikke bare siger, hvad der er det rigtige i hans optik. Men fordi han gennemspiller alle de ting. Vi er hele tiden lidt i tvivl. Men det holder os skarpe på at forstå ham. Tak. Jeg får lov til at bruge nogle få minutter. Det er mit sidste spørgsmål. Ja. Og det mest provokerende. Ja. Og jeg vil ikke sige, at det er... altså, som sagt... det er en dristig tese. Ja. Og det er ikke min tese. Det er noget, som jeg kom på for at provokere dig lidt. Og det er i forbindelse... Jeg har nu sagt noget i forbindelse med en avisartikel. Og nu vil jeg meget gerne pege på et skuespil, nemlig... Han sidder ved smeltedigen, skrevet i 38, og det bliver opfattet med rette som et frontalt angreb på antisemitisme. Men
Kaimund har betegnet sig selv som livets mand. Jeg er hverken Stavning eller Oxford. Jeg er livets mand, det vil sige religiøs. Livets mand. Jeg tror, at det er det mest betegnende udtryk, man kan bruge i forbindelse med Kaimund. Hvad mente han med det? Nu vil jeg henvise til skuespillet. Der er tale om et portræt, samtidig et portræt af Jesus. Og dette portræt har fascineret en arkeolog og hans assistent. Det fascinerer af Jesu ansigtstræk. Og til sidst, så er det sådan, at professoren, altså professor Mens, ikke omvendte sig til kristendom. Hans assistent omvendte sig heller ikke til kristendom. Men den fascination, de har haft, har hjulpet dem til at indtage en vis stilling. Altså de står under indflydelsen, den kraftige indflydelse af Jesu ansigtstræk. Og på et tidspunkt så siger assistenten, Sarah Levi, det er det femte evangelium. Det er til og med urevangeliet. Hvis man nu tager hensyn til det, at i slutningen så bliver der ingen omvendelse til kristendommen. Hvad er så det til urevangeliet? Kan man påstå, at det er livet, han var livets mand? Og der er mange steder, altså der er mange ting, der taler for, at Kaimunks religion var et forsvar af livet på alle mulige måder. Mm. Altså alle havde lov til at så for eksempel tænke uortodokst, tænke kættersk osv. Hvis det bare var ud fra livet. Jeg er nødt til at sige det meget hurtigt. Jeg håber, I forstår, hvad jeg provokerer Christian Grundtvig Sørensen med. Altså, var Kaj Munks religion det med livet, jeg vil sige det nøgne liv? Var der to hastigheder i hans, så at sige, i hans persuasion omkring kristendommen? En ægte kristelig, et ægte kristeligt budskab? Og et kristeligt præget budskab til brug for verdens mennesker, var der to hastigheder i hans forsvar for livet. Jeg er nødt til at sige det meget kompakt. Jeg håber, I forstår, hvad jeg vil prøve at give ham med. Ja, så det første, vi kan sige, det er, at i visse af prædikerne, der oplever man noget af det samme. Man tror, at han taler til nogle konfirmander i en prædiken. Man tror, han skal fortælle dem en masse om Gud og Jesus, og fortæller han noget om, at de skal opføre sig ordentligt. Så man kan sige, at der er, altså vi møder det jo ind i imellem, at man er lidt i tvivl om, hvor Munks intention er henne, når det er. Nu vil sige, når Munk siger, at han er livets mand, så må vi jo tænke på, at han er jo også tilknyttet ham, som er vejen, sandheden og livet. Så hvis man siger, at man er livets mand i den perspektiv, så bliver det jo også en kristen metafor på en eller anden led. Det ved vi ikke, hvad Munk tænker på den måde. Men det er nok rigtigt, at Munks persuasion ikke er den gammeldags omvendelsesforkyndelse, hvis vi skal sige det på den måde, fordi så vil alle stykkerne ende med svaret af Jesus. Og det gør de jo ikke. På den anden måde side, hvis vi igen sammenligner med, jeg tør næsten ikke sige det, Søren Kierkegaards forfatterskab, så slutter alle bøgerne jo heller ikke med svaret af Jesus. Det er jo netop først, når man er kommet igennem det æstetiske, det etiske, religiøsiteten A, og fundet ud af, at det slet ikke fungerer, så er det først religiøsiteten B, der kommer noget med Kristus. Jo, man har måske nok haft Kristus tidligere, men der har det været som forbillede. Nu bliver han som frelser. Ikke? Så på den måde, så synes jeg faktisk, at det er i
Det betyder måske bare, i hvert fald i min optik, hvis jeg skulle sammenligne det med hans, prædikner, så tænker jeg, at der kunne han heller ikke altid ligne ud. Og i virkeligheden er det jo et homiletisk træk, som mange af os vil bruge, og også nu taler jeg som prædikenpraktiker, at man ikke altid går hele vejen. Fordi hvis man tror, at man skal flytte sin tilhører 100 km, og så mister dem undervejs, så går det ikke, så er det måske bedst at stoppe med de 50. Og man kan sige, at Munchs påvirkning af hans samtid har jo indeholdt mange forskellige intentioner, man kan jo sige, at nogle af dem, som for eksempel, når Kai Munch har været fascineret af Oxford-gruppebevægelsen, som han engang imellem også taler positivt om, så var det jo også langt på vej en, hvad skal man sige, en idealistisk, etisk bevægelse, hvor evangeliet i den klassiske protestantiske forståelse fyldte lidt mindre, end man egentlig ville have troet, at Munch gerne ville have. Men som han siger et sted, han kan ikke finde ud af at blive missionsmand. Han har bedt om det, men det er ikke lykkedes for ham. Og ja, det var nemlig en meget, meget interessant iagttagelse, det at han faktisk er ingen af dem. De bevæger sig et stykke, men de bevæger sig ikke hele vejen. Deri kan vi også se sådan en persuasiv grundprincip, måske. I hvert fald en mulighed. Ja, altså professoren, arkeologen, ja. Hedder i den første version af stykket Erling Menschenkind von der Höhe. Menschenkind von der Höhe, det har vi det. Det er Erling, ikke? Men noget, som er almindeligt gyldigt, ikke nødvendigvis strengt kristent. Men det er en lang historie. Jeg ville provokere dig lidt med det. Og man finder jo også en lejlighedsvis, hvor Munch faktisk udtaler sig positivt om nogle andre religiøse traditioner end den kristne. Så der kan jo være sådan en åbenhed, sådan, hvad skal man sige, mere teistisk åbenhed for. Ja, det er klart. Ja. Tak så meget. Ja, tak for det. Jeg kan bare sige, at jeg har faktisk set Christian Grund Sørensen spille lige præcis det, en del af det skud, du nævner. Christian havde rollen som professor Borgen. Jeg var vældig god som nazist. Ja, så det er skuespil, som Christian Brosson har kendt også som fra den dramatiske side af sagen. Ja, tak for det. Så går vi videre, og det er ordet til Bovrejts og Børstamandetus Lars Dahl. Ja, tack också Sia för invitationen till att komma hit så långt som från norr för havet från Norge. Jag tänker att grunden till att jag spurt in i denna celebre sammanhanget med kollega Marius José och Tessa Jensen här är att jag är teolog som har jobbat mycket med mediespörsmål på olika måter. Så har jag då också jobbet en del med Paulus i Aten, som du nevnte. Nå er det sånn at å komme til Danmark er alltid å komme hjem, føler jeg, fordi min mormor og morfar bodde i Skåne, så derfor så er det nesten Danmark, ikke Skåne. Jeg synes det har vært veldig lærerikt å gå inn i denne avhandlingen, særlig føler jeg da at for min egen del, og det å lære mye om Kai Munch, har vært veldig fascinerende. Det sier kanskje mest om hvor lite jeg visste fra før, men det har vært en stigning i kunnskap som har vært spennende. Og det andre området har vært dette med persuasive technologies, som var noe som jeg grep i hjel og hadde glede av å lese mye om. Jeg har lyst til å begynne med å si at honnør til deg, Christian Grund Sørensen, for et meget godt arbeid. Jeg har lyst til å peke på tre ting som jeg tror du gjennomfører på en veldig god måte. Det ene er din tverrfaglighet. En skal lete for å komme bort i et stykke arbeid på dette nivået som er så tverrfaglig konsekvent og konsistent som dette. Det betyr selvsagt også, som du sier, at avhengig av hvordan den kutter kaken, så blir det utfordringer. Det betyr at du kan ikke gå i dybden på alt, men du gjennomfører dette med stil
Og det er veldig interessant hvordan du da fører med deg livssyn og persuasjon og mediering gjennom hele landskapet. Det andre er da at du både har et blikk for det allmenne, den allmenne livssynsdebatten, alles vår deltakelse i livssynsdebatten, dette med læring på ulike arenaer, for eksempel bruken av persuasive technologies som vi har snakket her, og samtidig fokuserer du på den kirkelige arenaen. Dette doble perspektiv tror jeg er veldig tjenlig, veldig nyttig å ha med seg. Og så er det slik at du får det tredje også bidra med et tydelig praktisk teologisk forskningsbidrag. Da kan jeg jo bare da lese kort det som noe av det jeg har bidratt mine uttalelsen her. Som praktisk teologisk forskningsbidrag må Christian Grund Sørensens bidrag anses for å være både originalt og ytterst konsistent, både i sin gjennomførsel og argumentasjon. Dette gjelder både i forhold til livssynsdebatten og refleksjon over bruk av medier i kirkelig kommunikasjon. Således arbeider Sørensen ut fra et aksjonsforskningsperspektiv, hvor han ikke nøyes med å reflektere over mulige konsekvenser av mediebruk, men rent faktisk gjennomføre og analysere mulige anvendelser av medier i kirkens forkynnelse i relasjon til den bredere livssynsdebatt. Så du hører det tydelig formulert, og det er et tydelig og veldig, vil jeg si, unikt bidrag. Du nevnte selv denne Twitter-aksjonen i 2012, tror jeg det var, som med god begrunnelse vakte, som jeg forstod, nasjonal oppsikt. Jeg fant hvertfall oppslag både på TV2 og andre norske, danske TV2, og jeg søkte litt etter det. I en tradisjonell disputas så ville andre opponenten vært fokusert på formalia. Det skal det ikke være, og det er kanskje godt for deg i denne sammenhengen. Det var sagt i en svensk doktoravhandling for lenge siden, at etter at andre opponenten hadde lest avhandlingen, så følte han trang til å sitere en gammel misjonssang. Jeg kan ikke rekne dem alle. Det var da snakk om å skrive feil og så videre. Så, men det har du sagt allerede, det var, jeg kunne bare ikke la være å si det akkurat nå. En ting som har imponert meg når jeg leste denne avhandlingen og reflekterte over den, var hvor velbevandret du er i retorikkens verden. Det er åpenbart noe som interesserer deg, som fascinerer, som engasjerer deg, både som et analytisk verktøy og som en praktisk kommunikasjonsmåte. Og jeg har lyst til å gripe fatt i avhandlingen ut fra det perspektivet, nemlig det som av og til kalles retorikkens tre ansikter, nemlig etos, logos og pathos. Og la oss da begynne med etos. Dette er jo da Aristoteles, blant annet, som formulerer idealet for en tale, er at det skal være balanse mellom disse tre dimensjonene i talen. Du skriver mye om persuasiv teknologi, og forresten i parentes bemerket så er det ikke verst for meg å kunne bruke ordet persuasiv, for det finnes ikke på norsk. Heller ikke på svensk, som jeg opprinnelig er. Men siden vi nå er halvt dansk, så går det bra å bruke persuasiv. Når det gjelder din drøfting av persuasive teknologier og persuasive tilnærmingsmåter, så snakker du, og du refererte jo også i din presentasjon til Fogg og hans definisjon og også hans avvisning av makt og manipulasjon og så videre. Jeg kunne tenke meg å høre din utvikling i forhold til hvordan vil du som teolog utfylle det etiske dimensjonen her, kritisk. Er det noen utfordringer som en trenger å være særlig på vakt overfor, eller være obs på, eller tenke på når det gjelder bruken av disse teknologiene, sett fra et etos-perspektiv? Altså, vi kan ta utgangspunkt i danskeren Jakob Nielsen, som tidligere har skrevet en masse om usability. Han skrev også en anmeldelse af B.J. Fox's bog, Persuasive Technology. Jeg kan den desværre ikke uden ad hans anmeldelse, men den er umådelig morsom.
Det første han skriver, at den her bog, den skal du læse, fordi hvis du følger dens råd, så vil du givetvis komme til at tjene mange flere penge og få mange flere kunder. Og så siger han, den anden grund til, at du skal lære det, læse den her bog, det er, at du skal lære dine børn, hvordan de undgår at blive snydt af alle de her nye metoder. Det viser jo sådan, altså det, man føler sig lidt hensat til stjernekrigen med The Dark Side of the Force en gang imellem. Fordi det virker, men skal det virke? Det er jo et stort spørgsmål. Der er dybe, dybe etiske problematikker i det her. Og de er i særdeleshed, når man har en, hvis man har en diskurs eller et liv, en antropologi, som går ud på, at jamen, selvfølgelig kan mennesker bare bestemme, hvad de vil og udføre det, så bliver det her måske ikke så problematisk. Men hvis man nu... Nu skal vi se. Hvis man nu tænker på, at der er forskellige kristne antropologier, så ved den måde, man betragter mennesket og menneskets mulige frihed, så bliver det faktisk endnu mere problematisk. Jeg har nævnt et par stykker her. Jeg har nævnt tre forskellige menneskesyn, som på hver deres måde kan siges at være kristne. Det første, det er den katolske, rasminske, humanistiske antropologi. Mennesket er nogenlunde frit til at vælge. Det var det, som Erasmus af Rotterdam, han brokkede sig over i forbindelse med reformatorernes udtalelse. Han var langt på vej enig, men han måtte sige, at han synes, de frakendte mennesket i for høj grad evnen til at vælge selvstændigt og til at vælge frit. Så har vi den anden position. Det var Martin Luther, der jo ikke lod vente længe, og han lod ikke Philip Melanchthon, hvilket nok havde været klogt, skrive svaret. Han sørgede for at skrive det selv. Og så blev det så meget desto mere firkantet. Menneske er trælbunden. Luther tager fat i Paulus, det gode som jeg vil, det gør jeg ikke, men det onde som jeg ikke vil, det gør jeg. Så det vil sige, at mennesket har nok en frihed, coram hominibus, over for andre mennesker, men på en eller anden måde er den frihed, den er ikke til stede i forhold til Gud, men den er også, den er syg i forhold til medmennesket. Så er der en tredje antropologi, vi kan tage frem her, og det er Løgstrups mere fænomenologiske etik, hvor han beskriver mennesket især med nogle suveræne livsytringer, der altid er positive. Det er sådan noget som tillid, barmhjertighed, oprigtighed, hævder han ligger i menneskets natur, om han har ret eller ej, det kan vi altid problematisere. Men her har vi tre forskellige antropologier, og vi kan sige, at især i forhold til den protestantiske tænkning om mennesket, som i noget højere grad bundet af sine egne svagheder, så kan vi sige, at så bliver den etiske udfordring fra sådan nogle fristersyndromer, fristersystemer, som man godt kunne kalde en del af det persuasive technology-anvendelserne, så bliver fristersystemet, det er jo ikke så godt for dem, som let lader sig friste. Hvorimod, hvis man antager med Løgstrup, at mennesket af natur har en positiv indfaldsvinkel, så er det måske ikke knap så problematisk. Så det kommer lidt an på, hvor vi er henne i det her perspektiv. Hvis jeg bare kan komme tilbage til det der, så ser jeg absolut en grundlæggende indeling. Som du selv sagde, så Luthers vektlægning af Coram Deo og Coram Hominibus, den doble gør jo, at det er ikke fuldt så renskåret, som det kommer frem på PowerPointen der. Men jeg køber absolut, tænker at du peker på noget vigtigt her i forhold til, at det afhænger af hvilket paradigme eller hvilken tradition er gribe for. Ja, og når jeg nævner det, så det midterste, og måske gør det lidt mere skingert, end det egentlig burde være, så skyldes det jo, at vi på dansk grund, der fylder Løgstrup meget. Og der ser man måske mere
Der er en mindre forskel mellem Luther og Erasmus, end der er mellem Luther og Løgstrup, sådan som jeg betragter det. I hvert fald slik receptionen har været, kanskje. Ja. Vil jeg tro. Når det gælder dette, så det minner mig om, altså, og jeg tænker på, en ting er refleksion rundt dette, en anden ting er møte med disse teknologier i hverdagen for hver enkelt af os. Jeg tænker jo for eksempel på et citat fra den kjente kristne forfatteren C.S. Lewis, som sagde det, at i en af Narnia-bøkene, at you come from Lord Adam and Lady Eve, that is honor enough to erect the shoulders of the poorest beggar, and shame enough to bow the head of the mightiest emperor. Menneskets dobbelhet, menneskets jansansikt, menneskets dobbelhet. Og det havde jeg kanskje ønsket at se noget mere af, og noget du kan, kanskje også kan udvikle videre, at mennesket har denne dobbeltheten, og derfor har også teknologien denne dobbeltheten, set fra et teologisk perspektiv. Det ligger på en måte implicit, men det er ikke så eksplicit som det kunne have været. Ja, det, tak for disse gode linjerne du peker ud der. Skal vi vandre videre fra etos til logos? Og da kan det være naturligt at gøre det via en uttalelse som blev fremmet, som heter Global Charter of Conscience, for øvrigt Os Guinness, som du citerte her tidligere, som stod for dette. Hvordan skal vi forholde os i et samfund med dybe forskeller? Hvordan skal vi leve sammen på tværs af dyb uenighed i samfundet? Da trænger vi en strukturering. Så den som er interesseret kan gerne opsøge Google, som det heter i vår tid, The Global Charter of Conscience. Og der avvises både the naked public square, at en sekulær forklaring skal tage grebet på alt, og the sacred public square, at en religiøs forklaring skal ta overgrebet totalitært på alt, men heller en civil public square. Og det synes jeg i din afhandling, egentlig, du bruger ikke de begrepene, men jeg synes at den ligger veldig godt i linje med, når du snakker om hvordan livssynsdebatten bør stimuleres, den bør lægge til rette for en gjensidighet, persuasiv indfaldsvinkel fra ulike ståsteder skal få utfolde sig, og den digitale medierne skal bruges ind i den sammenhængen. Jeg kunne tænke mig at du, hvis du hører disse tre begrepene, naked square, sacred square og civil public square, har du nogle refleksioner knyttet til dit eget arbejde ud fra det? Ja, men jeg har faktisk tænkt lidt i retning af hvad skal man kalde det, the new Christian paradigm, bare for at kalde det lidt. Vi har jo den klassiske metode, hvor vi kan sige, at vi tager kristendommen som eksklusiv total forklaring. Og det er jo faktisk det, som du nævner, det er, at den metode er nok ikke gangbar længere. Og det samme gælder i virkeligheden den rent ateistiske, den rent dennesidige, immanente udgave, som jo også bliver en reduktionisme i forhold til, hvad der er. Det, som jeg har foreslået at lave i det her, det er en slags tænkning, hvor vi har et ontologisk niveau, hvor det er det specifikt kristne, der er bærende. Men hvor vi har også en meget stor element af livssynstænkningen, som er præget af det, som jeg kalder for adiaphora, det vil sige klassisk set, de ting, hvilke man som kristne ikke nødvendigvis har et enkelt svar på det hele. Lidt ligesom på samme måde, vi havde eksemplet med Kai Munk og pacifismen. Er det rigtigt eller forkert? Ja, det giver Munk ikke det klare svar på, som vi gerne vil gøre. Og måske kan man sige, persuasivt, så har vi jo en udfordring i, at kirken ofte har stået herover på den her måde, hvor også som jeg oplever Kai Munk, blandt andet i virkeligheden står over i den her retning. Jeg ved godt, det måske ikke er helt det samme billede, men det var lidt en inspiration af det, som, eller lidt i stil med det, du nævnte der.
la mig komme tilbage med en refleksion i forhold til det du siger her. Yeah. Det synes at være en klar forskel mellem at forudsætte i en kommunikation, sett fra uanset hvem det er, fra kirkelig hold eller sekulært hold, at alle må acceptere min position i udgangspunktet, til og så sige at ingen skal få lov til at hævde en eksklusivt samhedsforstand. Det er ikke det du siger her, jeg ved det, men det tænker jeg er en balansegang. Mange vakler på en måde fra den ene til den andre. Så det er det som er veldig befriende, synes jeg, i en sådan tænkning som The Global Charter of Science og Conscience, som lægger vægt på at vi alle kommer ind og inviteres ind i livssynssamtalen med en gensidig paktsforståelse. Vi skal give andre de samme rettigheder, som vi har selv, og respektere. Og det synes jeg, du eksemplificerer på en veldig god måde. Og det kreative nye, du bringer det de digitale, interaktive medierne i denne situation. Så jeg vil opmuntre gerne til at jobbe videre med, hvordan en kan bidra både allmänt og kirkeligt ud fra en mer åpen livssynsdebatt. Lad mig også nævne, at i norsk sammenhæng, så i 2012, så blev norske kirken skilt fra staten, og da kom utredningen, som drøftede dette, havde overskriften "Det livssynsåpne samfund". Det er et veldig godt udtryk for noget af dette, som vi snakker om her. Skal vi vandre? Det passer godt med det powerpointen der. Skal vi vandre fra da vi har været inom Efos så vidt, Logos og til Pathos. Mens Logos er budskapet, så er jo Pathos evnen til at engagere, til at bevæge, til at berøre, til at komme i nær kontakt med. Og jeg synes en af de absolut mest interessante tingene, som jeg nu går og reflekterer lidt på, for ud fra en avhandling, er dette neddykkingstema, immersion-tema. Enten vi snakker om Kai Munk, eller vi snakker om kristen tro generelt, eller vi snakker om læring. Tror du det er et undervurdert, en undervurdert tematik, undertematisert i dag? Jeg tror, at det er meget undervurderet. Hvis vi lige tager, nu kan vi se, hvordan Oskines ser ud. Og jeg forstår, at han var barnebarn til det ølbryggeri, eller sådan noget i den stil, vi kender så. Det er jo sådan lidt specielt. Det er jo sådan en stor arv. Det passer godt at sige i Danmark. Ja, det er lige det. Men der kan man sige, at... Jeg kan bare sige et par ord, mens du tænker lidt. Ja. Os Guinness er sociolog i Peter Bergers tradition. Altså, hvad heter det, kunnskapssociologi. Han er kulturkritiker. Forfatter til flere titals bøker, og den hovedinitiativtaker til Global Charter of Conscience. Den sidste boka hans tar for sig fra i fjor, tar for sig dette to traditioner i kristen apologetik. Ja. Yeah. Med hensyn til det med immersion, så er det jo et spændende felt, fordi det betaler om, skal man sige, en slags total diskussion omkring emner, hvor man ikke nødvendigvis har alt for mange præmisser på plads i forvejen. Og det er jo noget af det, som vi i hvert fald, hvis man ser fra en kirkelig tradition, der har man haft en tendens til, at der var lidt for meget, der skulle accepteres, før man kunne begynde at starte, eller kunne begynde en diskussion. Samtidig så kan man sige, at hvis man tager retorikken som indfaldsvinkel, så bortset fra i den såkaldte epideiktiske tale, lejlighedstalen, skåltalen, så er der altid en eller anden form for uenighed, vi tager udgangspunkt i. Så det vil sige, at i hvert fald, hvis man tager et retorisk udgangspunkt, så vil man sige, det er okay at have et standpunkt. Problemet er, hvis standpunktet det bliver fremført på en måde, der forhindrer, at der kan komme videre samtale. Og måske kunne man, hvis vi vender tilbage til Kai Munk, så kan man sige, at Kai Munks åbenhed over for argumenter, som i virkeligheden er modstridende med det, som vi vil formode, var hans egne grundlæggende holdninger, det netop gør, at den samtale, den livssynssamtale, den faktisk bliver mulig.
Og på den måde så kan man sige, at immersion på en eller anden måde kan faciliteres af en åbenhed, hvor man ligesom lukker lidt for noget af sit eget, lidt mere eller den der the open hand in the closed fist i det billede her. Det er veldig interessant at høre det du siger der. Altså, lige, ud af, og lige om lidt så kommer der sådan en sirenelyd på yde kl. 12. Mm. Og så bryder vi af bare nogle få minutter, men du har tid nu. Men altså, bare lige advarsel. En sirenelyd, ja. Det er jo... har sett mange gange i historien, sirenelyd. Når Os Guinness bruger dette, så bruger han The Closed Fist fra rettssalen. Mm. Det er ikke The Closed Fist som en slå-mo, men The Closed Fist og lægger frem sit argument. Mm. Mens Open Hand, det er da sant, invenso dispositio, det kult, så du vil. Mm. Det er den retoriske traditions bruk. Så hans poeng her er at det, en trænger begge deler. Mens vi nu venter på denne serien, kan jeg bare nævne en ting til. Du nævnte det indirekte, og det var så du inne på, det indirekte, både i forhold til Kai Munk og Kierkegaard. Det er interessant at mærke sig, at også Paulus i Athen, Areopagushallen, er præget af det som av en sokratisk tradition, som kaldes insinuatio. Når du møter et publikum, som både er nysgjerrig og kritisk, vælger en indirekte et indirekte perspektiv, en indirekte tilnærmingsmåte. Mm. Slik at det er gode traditioner, gode forbilder både her og der i forhold til dette. Jeg vil lige nævne, at den teologiske tradition i Danmark muligvis kan være lidt forskellig fra Norge, fordi hvis vi har det med the closed hand og the closed fist og the open hand, så er lige det her, der er hentet fra Kristeligt Dagblad i dag her, hvor det står, men man risikerer at bekræfte fordomme om konturløs folkekirke, lyder kritik. Det er, at vi måske i den danske folkekirke lidt har en tradition, hvor man kan sige, at the open hand måske er blevet lidt for dominerende i forhold til en closed fist, og derfor så bliver, det kan også ødelægge livssyns diskussionen, fordi vi har brug for begge elementer. Tydeligheden og røvsheten på en måde. Ja, og det er jo det, som den her overskrift, den påpeger i hvert fald. Hvordan skal vi nu forholde os? Ja, det var ikke så slemt, som jeg troede. Nej. Så vi har nogen få minutter. Ja, vi kan klare det. Ja, det er godt. Ja, når vi snakker om dette med, bare for at gå tilbage til patos her, evne til at engagere og involvere. Vi har snakket om neddykking, vi har snakket om det indirekte, og vi er også inne om open hand og closed fist. Mm. Hvis du skulle skissere en mediestrategi, bruk av interaktive digitale medier, på baken av det du har reflekteret over her, for ditt eget sång for eksempel, eller ikke sant, altså det å nå ut. Hvordan ville du tenkt da? Hvordan ville du brukt den erfaringsbaserte læringen her på refleksjonen til å utforme en strategi? Altså det første jeg ville gøre, det var jo at sige at foretage en segmentering, fordi folk bruger forskellige teknologier. Nogen bruger Twitter, nogen bruger Facebook osv. Erfaringen med posten på Twitter viste, at det i hvert fald på det tidspunkt, det var ikke de unge mennesker, som jeg gik ud fra. De kunne ikke finde ud af den slags, åbenbart. Det har muligvis ændret sig siden da, men det var nogle ret veluddannede, ressourcestærke mennesker. Så det første vil sige, hvis det skulle have en passende penetreringsgrad, så skulle det måske være flere projekter i det hele taget. Så kunne man sige, at narrativet er en vigtig ting, og det er, at narrativet bliver kombineret med en temporal proces. Det viste sig i påsken på Twitter at være det, der gjorde noget. Der var en fantastisk kommentar af en, som skrev, at han havde
han havde gået ind på Folkekirkens hjemmeside for at melde sig ud af Folkekirken, og så havde han set det projekt, og så sagde han, nå, men for fanden, så bliver jeg ved med at være medlem. Det var næsten den største ros, man kunne få, men man kunne se, jeg lavede noget opsøgfølging på det bagefter, det viste sig, at der skete noget med folk i løbet af den proces, fordi det varede et stykke tid. Og der tror jeg, at det er en vigtig ting, fordi hvis folk læser noget bare på en website, ligner det information. Vi skal have folk til at leve med, sådan så vi får den der immersion-effekt, og I også gerne i højere grad end det projekt formodet, at vi skal have en brugerinddragelse, dels i forhold til psykologisk ejerskab, men også i forhold til bidrag, sådan så man får lige netop en livssynsdiskussion, og ikke bare en livssynskolportering eller ja, persuasion i den negative forstand af ordet. Veldig interessant at høre det du siger. Da forstår jeg dit, at du er optaget af, at folk skal eje selv. Det skal være selveget på en måde. Den skal gå igennem en proces, der den med hjælp af immersion, neddykking for eksempel, hjælp af fokus, af kreative persuasive, om man bruger det, teknologier for at lægge det rette for en læringsproces. Ja. Og det synes jeg er en spændende. Hvad er dit næste projekt? Altså mit næste projekt i den her retning her. Altså, jeg har prøvet jo at sælge påsken på Twitter og alt den slags til den forkromede folkekirke i Danmark. De har ikke været interesseret i noget af det. De vil hellere køre den gammeldags informationskampagne, som formodentlig ikke virker særlig godt. Så der må jeg nok se, om der er nogen andre, der er lidt mere kreative eller skøre, som har lyst til at være med til at lave det, fordi vi må konstatere, at sådan nogle ting her, især når vi kommer ud og skal bruge digitale platforme, det kræver jo ikke blot en idéperson, det kræver også nogen, der har lyst til at arbejde med det, så man er flere om det. Og jeg kan da ikke lade være med at tænke på, at det i virkeligheden også var noget, som man på international plan kunne have glæde af, fordi det er jo de samme. Det, hvad kan man sige, at den postmoderne vestlige samfund, de ligner jo hinanden på rigtig mange måder, og anvendelsen af de digitale medier er så udbredt, så vi faktisk godt kunne gøre det sammen. Og her næste måned her, der skal jeg til European Christian Internet Conference i Göteborg, hvor vi også kan diskutere nogle af de her ting, og formodentlig også noget af det, som har været på PhD'en her. Da siger jeg tak for velkommen for dagen. Mange tak for det. Ja, og så sidst så giver jeg ordet til teknologier, så derfor bruger jeg et tavle op. Første gang mange tak for en veldig, veldig interessant afhandling, og også den måde, du netop bruger teknologierne på, fordi det er jo der, hvor jeg synes, det spændende det ligger. Og du kommer også ind på Lulus, og det skal jo ikke være nogen hemmelighed, at jeg har sådan en lille forkærlighed for den mand. Og du har jo den der fine runde en her, ja, som Lulus jo faktisk bruger til også ikke bare at starte en diskussion, men faktisk en samtale. Og der er jo lidt forskel der, fordi jeg mener jo, at Lulus og også Løstrup, som du også nævner, egentlig starter ud med en konsensusbaseret tilgang til en diskussion eller til en samtale, hvor man kan sige, at den måde, som du fremstiller tingene på med persuasive teknologier, at vi har en uenighed, som ligesom skal væk. Mm. Og det interessante er jo så, når Marc Augier, han nævner, at Munch jo heller ikke altid er meget klar i, hvad han egentlig mener. Altså, at han netop siger, at der er ingen regel.
Hvis vi ser på Lulus, så er det en tekst som Hedning og de tre vise mænd. Der er jo præcis det samme, der gør sig gældende, at Lulus han faktisk beskriver de tre forskellige religioner via tre vise mænd, som forklarer dem for Hedningen. Og da Hedningen så siger til slut, ha, nu ved jeg godt, hvad for en jeg vil følge, så siger de, okay, fint, men den vil vi ikke høre, det må du ligesom holde for dig selv, fordi vi vil gerne blive ved med at kunne diskutere det her. Så han har jo heller ikke et klart sigt, altså det har han så, fordi det er meget, meget tydeligt, at det selvfølgelig er kristendommen, han har mest falder for. Men han bruger jo netop også narratologien til, på den måde, som den allerede dengang fandtes i islam, nemlig altså meget mere lyrisk, allegorisk, end kristendommen egentlig brugt de der ting. Det jeg gerne vil have, som noget af det, som vi kunne diskutere her, det er, hvis vi nu har Lulus her, og vi har Løstrup herovre. Så har vi så vores computer her, og Lulus' Ars Magna. Og den måde, som du beskriver tingene i Europlot, og også i din konceptuelle dam, eller konceptuelle bund, der er det jo sådan, at vi har mennesket, der sidder her foran, og så sådan set har en dialog med maskinen. Og så kan man så sige, okay, så har vi måske nogle folk her bagefter, som så har samtalen omkring det, der sker på maskinen. Men man kan sige, at meget af det, der foregår her, det er altså maskinen, der egentlig udlægger teksten. Det er maskinen, der giver læringsmomentet i det her. Og jeg vil så prøve at tage et begreb fra en, der hedder Eric Raymond, som taler om katedralen i den her sammenhæng. Og det vil sige, at maskinen, eller den der hjemmeside, kan man så også tale om, at det er den, der udlægger teksten for brugeren. Og det kan så være eleven, det kan være konfirmanden, det kan sådan set være en mere, der er interesseret i livsstilsdebatten, eller livssynsdebatten, at vi går så ind, og så får vi den her viden. Og vi får fremlagt den på en persuasiv måde, fordi det er det, teknologi kan. Den kan gøre det nemt og lækkert at lede rundt i, altså som du også selv sagde, at det her med at være studieudgaven af Kai Munk tilgængelig nu, så når vi faktisk kan søge i det, det giver jo et ekstra lag af interesse i det. Det jeg så gerne vil have, og det er jo så der, hvor jeg vil sige, at det kunne være fedt, hvis det var dit næste projekt. Det er faktisk at tage det et skridt længere. Og så i stedet for at sige, at vi har katedralen, der ligesom ved, hvad svaret er, så siger vi, at computeren her, den skal bruges til at nå ud til et andet fællesskab af folk. Og at det ikke er katedralen, vi taler om, men en bazar. At vi ikke har kun én stemme, der er den rigtige stemme, men at vi har en samtale, at vi har mange stemmer, og at vi faktisk på den måde også skaber et fællesskab omkring den her debat. Og når jeg nu har hørt den her diskussion, vi har i dag, så slår det mig lidt, at, og det er jo måske netop det her med, at vi har teologien på den måde, som vi har det, og vi har kirken, fordi det er klart, kirken, der er vi kristne, står i prædikestolen og ligesom udlægger teksten, og så har vi menigheden foran, der siger, vi har også det der fine billede, du har fra start af med, vi har samtale i kirken, og alle folk, de sidder og kigger et sted til præsten, meget samtaleorienteret. Og det måske er meget, meget svært at få kirken vendt over til, at jamen, man kan netop bruge de her medier til at skabe en samtale, men at man så også jo, og det er jo det, der er problemet, når vi går fra katedralen til en bazar, det er, at vi har ingen kontrol længere. Så det her skift i tankegangen, at vi i stedet for, at der er en, der udlægger teksten, som du jo egentlig også har gjort i din påske på Twitter, tankegang. Du lægger måske op til en samtale, men det er jo også stadigvæk dig, der ligesom fortæller, sådan her er det. Ja. Skal jeg? Du må meget gerne hjælpe. Okay. Jamen, den første, jeg vil sige, det er, at hvis jeg skulle vælge, så skulle den her bil ikke stå her, så skulle faktisk være nede til en fælles. Fordi noget af ideen med at bruge det konceptuelle bånd, skulle netop være den, at man faktisk finder ud af, hvad andre tænker.
Altså, så man har sådan et element af peer comparison. Man har et element af, at det ikke bare er mig, der er tosset. For eksempel, hvis man ser det der med konfirmanderne, der var næsten ingen af dem, der synes at den var gammeldags. Altså, hvis jeg havde spurgt dem, de af jer, som synes, den her film ikke er gammeldags, må gerne række hånden op. Så havde jeg ikke set nogen hænder. Men fordi man lige pludselig kunne se, hovsa, de andre mener sådan, det er faktisk legitimt at mene det. Så kan man sige, så er der en frigørelse i forhold til, altså man, og især hvis man så også lavede en segmentering, sådan, så man kunne sige, der var forskellige clusters af folk med forskellige holdninger eller tanker i forhold til, hvor de var henne i for eksempel kvinder og mænd, alder, et eller andet, så kunne man vise, at det var ikke bare et spørgsmål om en gruppe, men der kunne være mange forskellige klynger af folk, der egentlig mindede om hinanden, så ville begynde at arbejde med en kategorisering, i hvert fald indad til at tænke, okay, hvorfor mener jeg så meget til fælles med den gruppe, men ikke med den gruppe, og på den måde åbne for en ny erkendelse. Så langt noget vi ikke i forhold til det, når det kommer til stykket. Med hensyn til det der nu skal vi lige se her, hvor jeg synes, jeg havde en slide her. Ja, omkring livssynssamtalen og det digitale. Det som du ganske rigtigt siger, når det er katedralen, så vender det jo meget om den individuelle refleksion simpelthen. Og så bliver computeren kun en støtte til det individuelle. Og på mange måder, så må man sige, det afspejler jo ligesom den situation, vi har med prædikestolen, men det afslører jo desværre også noget af det problem, som vi som præster har. Det er, at vi står og siger til folk, hvad de skal mene nede på prædikestolen, men det er ikke sikkert, at de mener det alligevel. Og nogle af dem er endda så fræk, så de siger det. Så det kan man sige, der er altså nogle problematiske ting omkring det, og vi kan sige, at vi har en øget demokratisering i samfundet. Folk er relativt velorienterede og har måske altid været, især på det livssynsmæssige område, nogen, der var i stand til selv at argumentere for, hvor de var henne. Så det vil sige, at vi kan være enige om, at selvom vi får hjælp til en individuel refleksion, så er vi ikke nået hele vejen. Derfor så er det, jeg så bruger så det udtrykket der, den befrugtede refleksion. En befrugtet refleksion, det kan være, at du får noget nyt fra for eksempel fra systemet, noget information klassisk. Men det kunne jo også godt være, at man i stil med det, jeg foreslog, for eksempel en anden anvendelse af conceptual bond eller lignende systemer, det var, at man kunne få noget inspiration fra andres bidrag også. Og det tror jeg, det er også en teologisk tanke i det, at hvis Gud har skabt os alle sammen, så har vi også noget bidrag med til hinanden, og i virkeligheden så kommer vi hen i nærheden af Løstrup på den måde, at vi holder en bid af hinandens liv i vores hænder, og derved så har vi noget at give. Så det tredje siger her, det er fællesskabet og det polylogiske. Og poly, det er jo mange, så det er jo sådan, fordi vi har monologen, men så siger jeg, jamen, kunne vi have en polylog, hvor der var mange, der talte sammen. Og det har vi jo faktisk manglet. Det har været meget, meget besværligt at have det tidligere. Men nu kan man sige, at nu kan folk jo deltage fra mange forskellige perspektiver. Men vi kommer så ind i, som jeg ser det, altså jeg har jo længe haft en drøm om, tænk hvis man kunne lave en debat om alting et eller andet sted på nettet eller på Facebook eller et eller andet. Men samtidig med, at vi har en bevægelse med en demokratisering, og alle kan være med, så har vi jo samtidig det, at folk finder sammen med nogen, de er enige med i forvejen, og så sidder de i grupperne med og prædiker, han er sagt, for de allerede frelste. Og det vil sige, at vi har både den der universaliseringsbevægelse, men vi har også en privatiseringsbevægelse samtidig, sådan som jeg oplever det i, hvad skal man sige, en sådan teknosociologisk bevægelse, som jeg egentlig ikke helt ved, hvad man kunne gøre ved. Ja. Ja, selvfølgelig. Ja, fordi du skriver anonymitet op, og det er jo ret interessant, ja. Det du siger, at hvis du havde spurgt dine konfirmander,
om det der, og de skulle have løftet hånden op, så havde de ikke gjort det. Men det den her konceptuelle dam-yokan, det er jo netop at gøre folk anonyme i første omgang. Du kan jo ikke se, hvem det er, der har krydset af ved, at de synes, at den var gammeldags. Men det vil sige, at bagefter så kan man tage diskussionen, fordi har der ikke set mange, der krydser af ved den, hvorfor ikke? Så du er egentlig anonym. Og det er måske en af de ting, som virkelig tænker, at det kan du arbejde videre med, det er nemlig, at du går ind og siger Twitter og Facebook, og de to medier lægger ikke op til, at vi har debatter på et niveau, som det her måske kræver. Fordi Facebook, du kan ikke være anonym på Facebook. Du er der som dig selv, og du har dine venner og bekendte, og du har ligesom real life, som vi siger, på Facebook. Og det samme på Twitter. Twitter er en nyhedskanal meget mere end en diskussionskanal. Så hvis du skal have diskussionerne, jamen, så bliver du også nødt til at gå ud på internettet der, hvor det ikke er helt så comfort zone-agtigt længere. Så er det steder som Tumblr, steder som Reddit, og hvis det skal være rigtig, rigtig slemt, og det er nok der, hvor Jesus i dag ville have været på, det er på 4chan, ikke også? Og jeg vil bestemt ikke anbefale nogen at gå derude, fordi det er en skyldetank. Til gengæld så kan man finde rigtig mange hulkorn, hvis man tør. Ja. Men der er du anonym i forskellige grader. Og det interessante er jo, netop når vi taler om fællesskaber og den her polylogiske tilgang til et emne, jamen det finder du altså faktisk her, fordi der vil være folk, som ja, de har de samme meninger, de har deres fællesskab, men de bliver i allerhøjeste grad udfordret på det fællesskab med jævne mellemrum. Fordi alle kan være med i diskussionen, og du sådan set ikke kan lukke dig om dig selv her. Der vil altid være en mulighed for, at der kommer en udefra og siger, hov, det der, det mener jeg ikke. Hvorfor siger du det? Og det er ret interessant at følge med de der steder, fordi de diskussioner, folk har, og det er nemlig de unge mennesker, der er derude, de diskussioner, de er altså ret interessante, også i forhold til det her med livssyn, det her med religion, det her med, hvordan skal vi omgås som mennesker med hinanden. Og også selve debatten af, hvordan debatterer vi så på de her medier, finder sted de der steder. Meget mere, end hvad du finder på Facebook og Twitter. Og igen, Twitter er rigtig godt sådan set at starten op med, men så skulle du have haft et andet sted, hvor man kunne have haft den der anonyme samtale, hvor der også var plads til noget mere tekst, fordi altså Twitter har jo de 140 tegn, og så sluttede det ligesom der. Så hele det her participatory culture, som ikke rigtig findes på Twitter og Facebook, det er faktisk noget, som du vil kunne finde her. Og det vil altså være noget, som i allerhøjeste grad understøtter den der tankegang, du har, mener jeg, ikke? Og det er måske det der ekstra trin, du skal overveje til, hvis du nu gerne vil arbejde videre med det her. Ja, for det der er udfordringen, det er jo penetreringsgraden i forhold til til i hvert fald, hvis man, og der kan man jo godt blive en lille smule hindret, i hvert fald, hvis man ser sådan generelt apologetisk kirkelig baggrund, der er den relativt bred, der er det jo i virkeligheden principielt alle. Og det vil sige, at så kommer man op i, og allerede da jeg brugte Twitter, der var det et ret lille antal, der brugte Twitter reelt, når det kom til stykket. Jeg tænker, at der er også en udfordring i forhold til de der, det er, at livssynsdebatten er jo mange ting. Livssynssamtalen, især hvis vi ser den, hvis vi inspirerer sig af Kai Munk og siger, at noget af den vil være meget specifik teologisk religiøs, men andet af det vil være sådan en crossover. Han er sagt, for eksempel der kan jo være nogle debatter om, hvis man har tre fostre, må man få fjernet det ene og beholde de to. Det kunne også være en religiøs-agtig diskussion, men det er ikke nødvendigvis sammenfaldende med en hvad skal man sige, en ontologisk diskussion i grundlaget. Og der kunne man tænke, at der bliver nogle kategoriseringsudfordringer i simpelthen at få emner opdelt, sådan så diskussionen kan blive, så man lige netop får det der immersion, i stedet for at man får alle mulige input eller han er sådan Ekstrabladets Nationen, som hvis der er en af de steder, hvor folk skriver allermest i dag, men jo ikke nødvendigvis på et niveau, som... Ja. Og det er jo igen
igen det der med kontrollen af de her ting, ikke? Ja. Fordi vi har altså basaren så, ikke? Og ekstrabladets nation er jo rigtig interessant, fordi hvis vi går ind og kigger på, hvordan folk de taler sammen der, så er der altså grundlæggende forskellige af, hvordan diskussioner føres her. Og det er jo, ja, det er jo igen der, hvor det bliver interessant at undersøge sådan nogle steder meget mere med hensyn til de der ting. Ja. Plus at, som du også siger, og det er jo helt rigtigt, hvordan kan vi kategorisere de her ting? Jamen, det findes allerede, fordi tagging-systemerne fungerer i det her. Og det er dem, der sådan set siger, okay, nu diskuterer jeg det her emne. Og så er det klart, at folk de søger på de der emner, og de bliver så ved med at snakke sammen på den der måde. Men altså, det er helt rigtigt. Det der er udfordringen her, det er, hvordan starter vi diskussion, og hvordan holder vi den sådan set kørende på det spor, som man så har lagt ud på. Men jeg vil også påstå, at du kan blive forbavset over, hvor meget det her det kan være on point i forhold til, hvad der foregår på Facebook og Twitter. Fordi folk er meget mere sig selv der, altså det vil sige, at de har ligesom et ansigt, de skal vare, som de altså ikke har, når vi kommer derud. Og det kan selvfølgelig meget hurtigt gå over i Ekstrabladets niveau, eller nationens niveau, diskussionsniveau. Men det er altså også forbløffende meget fornuftigt, der bliver sagt der, og netop overvejende, og igen, du har fat på de unge mennesker, hvis det skulle være. Men det kræver en dyb indånding, og så kaste sig ud i det. Man kunne også sige, at hvis vi kigger på det sådan cybersociologisk, så er udfordringen måske i knap så stor med os, som er interesseret i feltet. Fordi det kan man sige, det er jo ligesom at prøve det, og se om det virker, eller om det ikke virker. Hvorimod jeg tænker for eksempel Folkekirken, hvor Folkekirken.dk er en solidt styret mediemaskine, hvor ikke alle og enhver har lov til at ytre sig. For hvad skal man sige, de organisationer, der vil det være katedraltiltningen, og det vil være ret svært for dem, fordi lige netop, så det kræver et mod, og kaste sig ud i den der åbne diskussion, som du fortaler for her. Ja, altså ja. Også igen, hvis vi tager tilbage til dit allerførste slide, ikke? Med samtale kirken, så er der jo ingenting, der siger, at du skal være kontrolløs i den samtale, og det var jo også noget af det, vi diskuterede her, ikke? At du skal have en mening, og det skal du faktisk have, hvis du skal have en eller anden form for penetreringsgrad på de sociale medier. Fordi hvis du ikke har en mening, så får du heller ingen diskussion i dig. Men du skal bare være åben over for det, der så kommer den anden vej fra. Og det er der, hvor Folkekirken nu i dag har det største problem. Ikke? Og hvor den her tankegang med, at vi holder det på computeren, og så bruger vi den til, at vi taler selv en måde, som vi ligesom kan styre, fordi vi er i det samme rum, og jeg kan se på dig, og på den måde holde det hele sådan lidt inden for nogle visse rammer. Ikke? Og det er i det øjeblik, hvor du går derude, så er det sket. Yeah. Men igen, hvis du så ikke har en kontur derude, så er der heller ingen, der gider lytte til dig. Fordi det er ikke det, der er interessant for folk. Yes, jeg har mig ikke mere, så jeg vil sige rigtig, rigtig mange tak. Og endnu en gang tak, fordi det har været altså virkelig ikke fornøjelse at læse. Ja, mange tak for det. Og eftersom der ikke er nogen, der har bedt om at stille spørgsmål fra salen, Så er handlingen hermed slut, og bedømmelsesudvalget kan trække sig tilbage. Vi ved ikke, hvad det egentlig var, men når det er slut, så kommer vi tilbage. Så er det derinde ved siden af, tror jeg, hvor der så også er, hvor resultatet af voteringen bliver opgjort, og hvor der så også er en reception. Ja, det var så meget formelt, kan man sige, men tillykke med det. Vi har enstemmigt besluttet, at du skal have PhD-grad, og i bedømmelsen står der så blandt andet, at det er især det der meget nyskabende og innovative i din tilgang, den der tværfaglige tilgang, som også er interessant i forbindelse med internationale emner inden for det her. Så altså, det er jo helt klart noget, som forhåbentlig bliver arbejdet videre med, som vi også sådan lagde op til, kan man sige, i diskussionen af det her. Så tillykke med det. Ja. Og så vil jeg da gerne benytte lejligheden til at sige tak til Peter, som har
som altså uden Peter, så var jeg nok, for, havde jeg nok droppet det her for længe siden, for Peter er så god til at opmuntre en. Han er også så god til at komme med gode idéer til, hvad man også kan gøre. Så det er derfor, det er under, det kun har taget 5 år. Så tak, Peter, for din hjertelige hjælp og for at have givet psykologisk og åndelig førstehjælp, når jeg har været ved at opgive det andet. Så skal vi give Peter en hånd? Tillykke til de to unge damer, tak til de to unge damer, som det har været hyggeligt at være på Cypern med, og Sandras vedkommende andre steder hen. Og skal vi ikke snart have et nyt forskningsprojekt, fordi jeg savner at komme ud og rejse, og folkekirken, det bliver en tur til Løgum Kloster, og det er altså ikke så spændende, så er det ikke det, vi skal. Det, vi skal have nogle nye forskningsprojekter på den måde. Så er der jo nogle mennesker, der ikke er her, som jeg ikke har, eller som, hvis man læser forordet, egentlig kunne nævnes. Min mor, der ikke var her mere, er her mere, fordi hun fortalte mig noget om kristendom og den slags, og fordi min far, som var IDB-chef, har oplært mig i alt muligt med computere, da jeg var lille, og computerne også var ganske små og ganske ringe. Han kunne desværre ikke være her i dag, men det er jo sådan lidt sjovt at tænke på, at Mathias og Simon, mine to sønner derovre, jo snart er ved at være tredje generation, som arbejder med et eller andet med IT i vores familie. Så det er sådan lidt underligt, så hurtigt det kan komme til at gå ned gennem generationerne. Og der er også en tak til Kaj Munk Forskningscenteret. Jørgen, dig har jeg skrevet til mange gange, ikke for tidligt på dagen, men jeg har skrevet til dig, og du har simpelthen fanget ting, som jeg kunne huske med et halvt øre at have hørt, og så ved Jørgen, hvad det er. Det er altså en fantastisk evne at have. Så er der masser af andre, som har kommet med gode idéer og sparket til mig og har udholdt mig. Så tak for det, og tak til dig, Tessa. Det var spændende også, at du gav nogle idéer videre. Simpelthen de mørke sider af internettet, der har jeg ikke været endnu, men nu kan jeg høre, nu har jeg fået at vide, at det er det, jeg skal. Og tak til Mark Uche, som ikke overraskende er glad for Kaj Munks dramaer. Og jeg må da sige, jeg får da også lidt lyst til at, hvis jeg nu får tid til at læse lidt flere af dem, selvom de jo nok egentlig skulle ses opført. Der er jo mange af dem, især det der med en trætte mellem Freddy og Udryd. Den burde jeg egentlig læse på et tidspunkt. Og tak til Lars Dale. Og det er jo apologetiske arbejde, altså jeg gjorde det i går til en begravelse, og skal det igen i morgen til en gudstjeneste. Det er jo ligesom det, som på mange måder at arbejde med, og det var dejligt at få et teologisk besøg også med. Altså, jeg er vant til, at det gode ved at være her er, at der ikke er så mange teologer. Og nu kom der så alligevel. Så tak til jer alle sammen. Og skulle vi... Nu skal sætte masser og skulle vi smage på det her?